dykker ned, ja, det er jo et taleprogram, til jer, der ikke ved det, så er det et taleprogram, der handler omkring det socialområde, som er, det er meget, meget fy og skamme, fordi det er noget af det, som politikerne helst ikke vil snakke om, og hvorfor vil de ikke det? Ja, det er jo nok, fordi der er en masse problemer på selve området. Og hver gang man ligesom går tæt på det her, og ligesom begynder at presse kommunerne, med for eksempel officielprincippet, som vi kommer tilbage til, ja, så er det, at der bliver ballade. Og jer, der sidder derude bag FM og så videre, og app og så videre, vi skal lige huske at sige, at det her det er altså et taleprogram, og det var altså i 2 timer, og det skal vi lave for at få lov til at køre uden reklamer. Og det er jo det, der er hele pointen i det her. Og så skal man vælge noget, som kan få interesse for folk. Det er den danske befolkning. Hvad har interesse? Ja, det har socialområdet. Socialområdet er et af de steder, hvor der ikke bliver snakket omkring det her, fordi at mange mener, at så skal vi til at det ene og det andet, og så skal vi kigge sager igennem, og vi må ikke tage personsager, det er noget værre vrøvl. Selvfølgelig må de det. Politikere, de er underlagt at skal tage personsager. Hvis det er, at de bliver kontaktet af nogen, så skal de tage dem. Det er bare ikke alle, der gør det. Og så er det, der kommer det der, vi må ikke gå ind i personsager. Sådan er det altid med de her kommuner her. Vi skal til Odsherred Kommune. Odsherred Kommune, det er jo en af de kommuner, som ligger og gemmer sig bag Holbæk, Kalundborg, Slagelse, Sorø og så videre. Og det vil sige, at der er ikke så meget fokus på Odsherred Kommune. Og jeg har faktisk fået besøg i studiet i dag, og jeg har fået besøg af Natasha. Og Natasha, du har jo en sag kørende lige nu. Og den her sag her, hvordan er den påvirket dig op igennem dit liv? Det er jo det, vi skal høre om. Kan du ikke tage os med fra start af, og så få os igennem? Og så håber vi selvfølgelig, at der er nogen, der reagerer på chatten her. Jo, men det kan jeg sagtens. Jamen det hele starter faktisk i 2007, hvor jeg kommer på et børne- og ungecenter på grund af en turbulent fortid. Og finder faktisk ud af, at jeg er 6 måneder gravid og 6 dage. Så abort var jo faktisk ikke på tale. Jeg var 16 år gammel. Så jeg var jo også i min, hvad kan man sige, start af mine vilde tider. Ja, selvfølgelig. Og dem havde jeg ikke rigtig haft gavn af før, så nu var det jo lidt ligesom, der de skulle komme til virkelighed. Jeg bor på det her børne- og ungecenter, og finder så ud af, at jeg er gravid via min mors hjælp. Og personalet går jo meget hurtigt til, hvad kan man sige, angreb, og siger bortadoption, du er 16 år. Jeg synes, det er forkert, at man som 16 år bliver presset til at skulle prøve at få en bortadoption i gang. Så jeg vælger faktisk at sige, at jeg ikke ønsker at tale om en bortadoption. Odsherred Kommune har puttet mig på børne- og ungecentret nede i Nykøbing Falster. Og presset starter jo allerede, da de finder ud af, at jeg faktisk er gravid. Og det står faktisk på de 3 måneder, hvor jeg når at være gravid, indtil jeg føder ham. Da jeg føder ham, der har jeg jo valgt at sige, at jeg vil gerne prøve at bevise, at jeg ligesom kan være mor. Og gøre også det bedste, jeg kan, synes jeg selv. Og rapporterne ser super fine ud, som de laver dernede hver 3. måned. Eller de lavede dem jo så ikke hver 3. måned, for der kunne godt lige gå et halvt til et helt år imellem, fordi man behøver ikke overholde deadlinesene. Odsherred Kommune var jo ikke en kommune, der slog ned på, at det her det skulle ligge klar. Vi havde bare nogle opfølgningsmøder undervejs, og det var sådan set det. En dag, der begynder min søn at græde. Rigtig, rigtig voldsomt. For første gang nogensinde. Jeg er i bad på det tidspunkt. Han lå og sov, og personalet skulle holde øje med ham. Fordi jeg for en gang skyld i løbet af de her måske 6 måneder, jeg har haft ham, havde brug for at få et ordentligt bad. Og de har sådan en lydbokskasse, de kan sidde i og lave papirarbejde og kontorarbejde, og der sidder personalet inde. Da jeg hører ham græde, løber jeg jo halvnøgen igennem hele huset for at komme ned og høre, hvad sker der. Og de sidder inde i deres lille lukkede lokale og har ikke hørt ham. Han er så faldet ned fra sin seng af. Og jeg tager ham op og prøver at trøste ham. Og der kommer et personale ind, for de kan jo godt høre, at jeg galopperer ned ad den der gang der. Og de mener jo så, at jeg er gået i stå, eller ja, i hvert fald stivnet i choktilstand, så jeg kunne ikke tage vare på ham i det øjeblik. Alle rapporter ser fine ud på det tidspunkt. Efter den episode, og det havde ikke noget at gøre med, at jeg var gået i chok eller noget, det havde noget at gøre med, at jeg gik og ledte efter en sut, for at få ro på ham. Efter den, ja, hvad kan man sige, episode, der kørte det hele jo så bare over i en negativ skriv til kommunen. Fordi jeg kunne ikke varetage ham, jeg kunne ikke stimulere ham, jeg kunne ingenting lige pludselig, og det skete fra dag til dag. Selvom der stod i de gamle rapporter, alt så fint ud. Jeg får fat på en advokat med det samme, fordi at de snakker om at lave en formandsbeslutning på at få ham tvangsanbragt. Og advokaten anbefaler mig faktisk at gå under jorden.
simpelthen forsvinde fra overfladen fuldstændig. Så jeg tager til Sverige. Sådan siger jeg skal op og handle, og så bliver jeg afhentet ned på bostedet. Og vi når til Sverige og får rykket adresser derover. Jeg gør jo alt det lovlige, man skal med rykadressen og alle de her ting. Jeg bor så i en lade, i sådan en polaklejlighed op oven på laden, som var sådan rimelig godt skjult. Men den her familie havde taget mig ind og min søn ind med adresser og det hele. Og politiet kommer jo faktisk ud på adressen, fordi kommunen indberetter og efterlyser mig. Jeg bliver jo efterlyst overalt. Og de kommer også ud på adressen og prøver at finde os, fordi de vil gerne anbringe min søn i Sverige nu. De finder os ikke. Men i stedet for, så rammer det jo faktisk hende, der har taget os ind, og hun mister faktisk sine børn. Nej. Fordi hun beskytter mig. Hold da op. Og ja, hvordan det er i dag, ved jeg ikke, men på det tidspunkt var det rimelig hård kamp for hende. Vi smutter derfra for at undgå at gøre mere skade end gavn, og kommer faktisk ud til nogle andre i Sverige, hvor vi ikke rykker adressen. Vi lader adressen stå, hvor den var. Og der vil jeg få min søns hår rigtig langt, så han ligner en pige frem for en dreng. Og i byen, der kalder de ham jo også en flikker. Han var så sød en flikker. Og vi kan jo gå rundt, som vi har lyst til lige pludselig, fordi han ikke ligner den her dreng, der er efterlyst. Så politiet og så videre skulle jeg lige pludselig ikke gå og være bange for, fordi de havde jo billeder af os, eller hvad man kan sige. Så de vidste jo godt, hvem de skulle holde øje med. Og vi når faktisk at være i Sverige. Vi tager afsted i oktober måned i 2007. Og i 2008, en uge før han bliver et år, kommer jeg hjem. Og det var nok det dummeste, jeg nogensinde kunne have gjort. Fordi han var jo blevet et år nu, eller var tæt på at blive et år. Men jeg var ikke fyldt 18 endnu. Og reglerne bliver nulstillet det øjeblik, du er 18. Så skal du have en ny chance. Så jeg vælger jo faktisk at komme hjem og starter samme sted, som jeg faktisk sluttede. Og i den tid, hvor jeg har været væk, har de jo opsøgt min mor flere gange, for at være sikker på, at jeg ikke gemte mig der. Og jeg har sendt livstegn til min mor, så hun kunne give det til sagsbehandler, for ligesom at sige, at vi har det godt i den her periode, vi har været væk. Og da vi kommer hjem, der siger jeg faktisk til kommunen, at nu har jeg jo ligesom kunnet tage vare på ham de her måneder, vi har været væk. Og han har ikke lidt skade, og de må gerne se ham. Der er ikke noget at komme efter. Der er ingen mærker, der er ingen vold. Ingenting har der været. Men de tror jo ikke helt på mig stadigvæk. De siger så til mig, jamen få dig en lejlighed, så observerer vi hjemmet. Så jeg går ud og får mig en lejlighed, og kan flytte ind den dag, jeg bliver 18. 3 dage før jeg bliver 18, der får jeg at vide, at jeg skal på et nyt mor-barn-center. Og der går det helt galt, for det var Slagelse. Slagelse er jo kendt som det værste mor-barn-center, du kan komme på. Ja, selvfølgelig. Klart. Og det lukkede den dag i dag. Ja, det er så lukket den dag, ja, selvfølgelig. Og vi når at være der, jeg tror, vi er der et års tid, hvor at vi bare ser alle børn forsvinde. Der er ingen forældre, der får deres børn med hjem. Ikke en. I den tid, vi er der, der får jeg rigtig mange positive rapporter, men får også en del negative, fordi jeg har min telefon, jeg har mit fjernsyn. Det var dengang, man havde de der store kasser jo. Og det fyldte jo, så han kunne ikke bevæge sig. Han kunne ikke komme rundt på værelset, fordi at der var et fjernsyn. Jeg havde 2 værelser. Jeg havde en spisestue og så en stue, hvor vi så sov i. Og så havde jeg et badeværelse inde i midten. Det var ikke optimalt. Det er ikke en måde at vise, at man kan være forældre på. Nej. Fordi du har virkelig ikke dine egne omgivelser, vante omgivelser. Jeg havde stadigvæk den her lejlighed, som jeg skulle op og have ligesom gjort klar til, at vi kunne flytte ind i den sammen, når vi var færdige hernede. Så jeg tog jo afsted hver anden weekend uden min søn, for han måtte ikke komme med hjem. Og der hed det kom de ikke til at bruge imod mig, fordi at det skulle jo være klar til, når vi fik lov til at komme hjem. Det endte jo så med, at de faktisk smed det hele i hovedet på mig bagefter. Jeg tog afsted hver anden weekend for at klargøre en lejlighed. Så jeg kunne ikke varetage min søn. Vel at mærke med kommunen og bostedets samtykke til, at det ville de ikke bruge imod mig. En dag, der bliver jeg så indkaldt til jeg tror det var et 9-måneders møde, hvor at de fortæller om de her rapporter, der ligger. At jeg kunne godt lide at gå lange ture, og var meget ude af huset med ham, og sådan nogle ting. Hvor jeg siger, det er da klart, hvem har lyst til at være i et fængsel? Altså, for det føles som et fængsel, der er hegn hele vejen rundt om på bostedet, og vi kunne faktisk ikke bevæge os frit rundt. Og når vi bevægede os frit rundt, så var der personale, der under os i nakken, ikke? Og så siger de, jamen det krav, vi har, hvis du skal fortsætte med at have 3 måneder her, for ligesom at bevise dit værd som mor, så skal du blive på bostedet. Ingen gåtur. Du skal blive inden for væggene de næste 3 måneder. Du må ikke have kontakt med omverdenen. Din mor må komme en gang i måneden. Din telefon skal lægges væk, og dit fjernsyn skal forsvinde. Altså, jeg skulle isoleres. Og der bliver jeg jo nødt til at sige til dem, prøv at have her, det kan jeg ikke. Hverken for min skyld eller for min søns skyld.
det kommer ikke til at kunne fungere, vi skal lukke af for omverdenen. Det er vores netværk, det er vores omgangskreds, det er de kendte mennesker, vi kender. Generelt alt, hvad vi ligesom har i netværket, bliver lukket ned. Det kan jeg ikke gå med til. Og der får jeg at vide, jamen de vil gerne anbringe ham så. Så siger jeg, jamen det kan jeg godt gå med til, men er det frivilligt eller tvang? Jamen hvis ikke det var frivilligt, så blev det tvang. Så det var sådan lidt enten eller, de havde jo forberedt sig på, at det skulle fjernes, at han skulle fjernes. Og der vil jeg så sige, at der går jeg med til det frivillige, fordi der vidste jeg godt, at jeg ligesom kunne have det lange strå, eller det troede jeg på det tidspunkt, for det var sådan, det var. Normalvis efter reglerne. Så vil jeg sige, en frivillig anbringelse, det var fint. 2 dage efter blev han afhentet på bostedet. De havde allerede en plejefamilie klar til ham. Hold da op. Ja. Og han var jo bagud i udviklingen. Ikke ret meget, men en smule. Og det mente de jo var min skyld. Det var mig, der sænkede ham i hans udvikling. Da han kommer til den her plejefamilie, oplever de det samme. Han er bagud i udviklingen. De kan ikke rigtig få ham i gang. Plejefamilien består af en mor og en far, og så har de deres 2 egne børn, og et bonusbarn i pleje hver anden weekend. Så de mente jo godt, de kunne varetage Mikkel. Og der kæmpede de jo en brav kamp, og virkelig prøvede at få ham til at, ligesom at indhente de ting, som de havde brugt imod mig. Og det viser sig jo så, at han er autist. Så det var faktisk ikke min skyld, at han var bagud i udviklingen. Det lå jo sådan set i ham. Jeg får at vide, at de kan give ham den rigtige omsorg, den rigtige stabilitet, og de trygge, vante omgivelser, der skal være for at ligesom kunne få et autist til at klare sig selv på sigt. Og de gjorde også rigtig meget, uden tvivl. Det gjorde de, udover at han skulle kalde hende for mor, og jeg hed bare mor Natasha. Ja, den klassiske. Ja, og det sagde jeg jo nej til fra start af, men alligevel så foregik det jo i krogene, at det var sådan, det var. Efter et par år, hvor han bor i plejefamilien, faktisk når at udvikle sig rimelig meget og får noget støtte og noget hjælp, og begynder at blive lidt mere alderssvarende, men ikke 100% alderssvarende, fordi det bliver de jo som regel aldrig 100%. Der dør plejemorens søster, og de arver nogle børn. Og der kan de så ikke varetage at have Mikkel også, fordi han fylder for meget. Så han bliver faktisk sendt tilbage til kommunen med besked om, at han skal fraflytte inden for 3 måneder. Og der siger jeg til dem, at han skal ikke i nogen ny plejefamilie. Det her, det vil jeg ikke igen. Jeg vil ikke igennem det samme igen. Og skal stå med en familie, de som også skal have et ansvar for, samtidig med, at de bruger ham imod mig. Og det havde jeg virkelig ikke lyst til, så jeg insisterede på, at han skulle på institution. Og det kan godt være, at det så vil være noget turbulent tid i forhold til skiftende personaler og nye værelser, og hvad der nu ellers kan ske, at de gør nogle ting på den institution, som ikke altid er autistvenlige. Men det var det, der ligesom ville være det bedste for ham, synes jeg, som mor. Og det gik kommunen med til. Da han rører, vi kommer ud og kigger på en masse autiststeder, eller vi når at se 2, tror jeg. Og det ene, det havde vi bare så god en mavefornemmelse ved, så vi valgte det jo selv, kan man sige, at det var det sted, vi gerne ville have ham hen. Men det blev også solgt på en rigtig god måde. Der var en købmand i kælderen, hvor de kunne lære, hvad penge var, og de havde hver deres værelse, en fælles stue og køkken, hvor der var mulighed for at være med til at lave mad, og ligesom lære de her normale hverdagsrutiner. Det stoppede meget hurtigt, efter han flyttede ind. Så var der madmor på lige pludselig. Børnene var ikke rigtig deltagende i mad. Butikken nede under lukkede. Ja, selvfølgelig klart. Alle de der ting, som blev solgt til os, de forsvandt bare så hurtigt. Og derefter, der gik det jo faktisk bare ned ad bakke fra det bosted af. De havde personale, der blev udskiftet stort set dagligt basis. Masser af vikarer, og det faste personale var gået ned med stress, og hvad de ellers nu gik ned med. Efter et år, eller andet måske, der begynder de at lukke ned alle de her ting. Og det var som om den der stabilitet, der ligesom var i starten, den forsvinder stille og roligt. Vi får et rigtig godt forhold til en af pædagogerne, som faktisk var en af de eneste pædagoger, vi havde et mega godt forhold til. De andre, de virkede ikke sådan til at være interesseret i at danne en relation til familien. Men lige vedkommende her var virkelig en god pædagog, også over for ham. Hun tog det der kærlige egenskab og gav ham, frem for at han bare var et institutionsbarn. Så han fik faktisk det, han manglede fra hjemmet af, som han ikke kunne få, fordi vi ikke var der. Og vi holder jo møder jævnligt og så videre, og jeg får beskrivelser på, at det faktisk går rigtig godt, når han ser mig. Han har nogle reaktioner en gang imellem, men det er jo normalt. Det har man også i et normalt samvær med far eller mor. Så den var de ikke bekymrede for.
Jeg bliver så spurgt på et af møderne, om jeg har planer om at kæmpe for at få ham hjem. Hvor jeg siger, det har jeg faktisk ikke, fordi lige nu der kører det så godt med ham, og han er inde i en god rutine og vant omgivelser, og han ved, hvad det her det drejer sig om, og hvad der ligesom skal ske fra dag til dag, og han har sin boardmaker og alle de her ting, som det kørte bare. Altså, der var styr på tingene. Han fik omsorgen fra den ene af pædagogerne, som jeg også havde et rigtig godt forhold til. Og jeg kunne ikke se nogen grund til at skulle hive ham ud af det. Nu har jeg selv fået børn efterfølgende også, efter ham. Så der vil også være en masse turbulente timer hjemme ved os. Og på den måde, så ville jeg måske ikke kunne give ham 100%, hvad han egentlig manglede og søgte, og havde behov for. Så jeg valgte at sige, at det var bedre, han blev, hvor han var. Og det kunne jeg godt se, det var ligesom lidt mærkeligt, som om, skal vi ikke tage at lave den her kamp mod dig? Agtigt. Men jeg var meget sådan nede på jorden og sagde, jamen det behøver vi ikke. Altså vi skal bare have det til at køre, han skal bare have det godt. Og det har han lige nu. Så han fik faktisk lov til at blive på bostedet, og det var nok min største fejltagelse nogensinde. Ja. Efter nogle år, hvor det faktisk har kørt okay, og han har startet skole, der ligger op til bostedet, og de her ting, de kører bare, og det er faktisk blevet rigtig godt. Der begynder han at gå og småstjæle. Og de havde jo sagt, at de kunne passe bedre på ham, end jeg kunne. Men er det at passe bedre på ham, hvis han får lov til at gå ud og stjæle og lave hærværk, for eksempel? Ej. Det vil jeg jo ikke mene. Men han begyndte så at gå og småstjæle over for skolen, at de lå på samme grundareal. Så det var super nemt for ham. Han vidste, hvor tingene var henne og sådan noget. Så det var vante ting, han gik og gjorde. Og det blev jo lidt ligesom en hverdagsrutine for ham at skulle over og finde det her pant for at kunne pante det og købe noget slik. Og autister har jo altid et eller andet i form af, det kan være spil, det kan være farver, et eller andet. Men han endte jo med faktisk at få at skulle tjene penge. Og det var jo med panten, så man skulle smadre et vindue for at komme ind og hente det her pant. Eller stjæle nøgle for at komme ind og få det her pant. Og det blev jo lidt ligesom hans autistiske træk i en periode. Vi er til flere møder undervejs i den her situation, hvor jeg siger til dem, hvad kan vi gøre for ligesom at stoppe det her? I har sagt, I kan tage bedre vare på ham, end jeg kan. Men det her, det viser jo ikke, at I kan tage bedre vare på ham. Selvfølgelig kan der altid komme noget, når de begynder at blive teenager og finder lidt ud af deres kroppe, og hvad de ligesom kan bruge dem til og sådan noget. Men det var ikke der, vi var. Der vi var, det var, at han begyndte at blive kriminel. Og det ender jo faktisk med, at de siger, jamen så må de jo til at være lidt mere over ham, og han må få nogle regler i, at han må godt gå, men så skal der gå en voksen med. Den overholder en teenager også. Han har da et vindue, han kan hoppe ud af. Ja, selvfølgelig. Så det gjorde han jo. Og stak af på den måde i stedet for. Fordi der var ikke noget opsyn der. Man tænkte jo ikke på lige at sætte en lås på vinduet eller noget. Nej, det var fint. Han kunne bare hoppe ud, og så kunne han hygge sig der om natten, når det var, at de havde nattevagt på, som ikke kunne gå efter ham, for der var kun én nattevagt på de 3 afdelinger på stedet. Og efter noget tid begynder han jo at få det her teenage-hormon i sig, at han finder ud af, at der ligesom er nogle ting på kroppen, man kan bruge til nogle ting. Og, Ja, selvfølgelig den klasse. Ja. Og det ender med, at han er ude og gå en tur. Og faktisk får de her tanker i hovedet om, at han skal have en baby. Han skulle bare finde sig en kæreste og have en baby. Som normalt menneske vil man jo tænke, du går ikke ud og gøre, hvad du har lyst til. Du finder faktisk en, du kan bygge en relation, et forhold op med, og så kan du komme dertil. Men en autist tænker meget impulst. Og han var meget impulsstyret. Så det ender faktisk med, at han desværre får hivet fat i en pige, ikke når at gøre noget, men hivet fat i hende, og så skriger hun jo, og han løber. Og det er jo et overgreb, kan man sige, i et eller andet omfang. Og det har han fået lov til i den tid, hvor han faktisk har været stukket af på bostedet. Fordi der ikke var bemanding på ham, fordi man kan ikke døgnbemande et barn på den måde. Igen fik han noget kriminelt på sig, og han blev faktisk politianmeldt for det. Og det var også lidt fra vores side af, eller min side af, at jeg havde det sådan lidt, det er okay, de politianmelder ham, så han ligesom kan mærke, at der er en konsekvens ved det, man gør. Det er ikke okay at gå og gøre sådan nogle ting, fordi man lige pludselig handler ud fra sine tanker. Der må man også lære en kontrol i sig selv på et eller andet punkt. Og han kom jo helt det der, hvad kan man sige, fange tingeling igennem, hvor man får taget billeder, fingeraftryk, alt. Og det var lidt skræmmende for ham, og så kom vi ind til en konfliktmæglingssamtale med hende, hvor man ligesom kunne sige undskyld og fortælle, hvorfor man havde gjort det. Der var en smule forståelse, men ikke 100%. Men han forstod det, hvad konsekvensen i det ligesom kunne være. Og der vælger jeg faktisk at sige til bostedet, at jeg tager ham med hjem. Fordi hvis ikke de kunne garantere mig, at han bliver mandsopdækket nu, så der ikke sker mere, fordi næste gang ved man ikke, hvor langt han går, hvis han gjorde det.
Så jeg blev nødt til at tage ham med hjem. I den her tid skal det også siges, at han var kommet hjem til mig, og har været meget utryg, sådan, hvis man tømte opvaskemaskinen, og hånden lige løftede så hurtigt, eller andet, så bukker han sig og gemmer sig, og du kunne mærke, at han var bange. Det er stedet bange. Og det nævner jeg jo for bostedet, at han ligesom har en reaktion på, at man ligesom løfter hånden hurtigt, eller drejer sig hurtigt, og sådan noget, og jeg faktisk følte, der havde været noget, som jeg ikke havde fået at vide. Det har der ikke. Alt har været fint. Jeg spørger så min søn, hvad har der været sket, siden du har sådan nogle reaktioner, når jeg laver de her ting? Jeg har aldrig rørt dig. Jeg plejer faktisk bare at være sød og kærlig over for dig. Hvad sker der inde i det, når jeg gør de her ting? Og prøvede ligesom at få det ud af ham, hvad der skete. Og der var så en voksen, der havde lænet sig over ham i hans seng, råbte af ham, muligvis taget fat i ham, eller hævede ham i håret. Og jeg fortæller jo bostedet det til et opfølgningsmøde, hvor sagsbehandler også er der, og ledelsen. Og ledelsen og sagsbehandler sidder og skraldgriner af mig. Fordi at det var jo bare en historie, han igen fortalte. Det viser sig også efterfølgende, at sådan var det jo heller ikke. Det var ikke bare en historie. Det var sandt. Det var sandt. Uha. Ja. Men han får de her konsekvenser. Jeg henter ham så på bostedet. Og tager ham med hjem. Hvor jeg så får en besked fra egen sagsbehandler over i Odsherred, at hun ville sende en underretning til Tønder Kommune, for jeg havde taget ham med hjem til mine børn, fordi det var piger, jeg havde. Og jeg undrer mig lidt over, det er min søn, jeg har taget med hjem. Skal man lave en underretning på, at jeg har mit barn herhjemme? Han er her hver anden weekend, tredje weekend, sådan on off. Hvad er forskellen? Fuldtid eller weekend? Der er ikke nogen forskel. Nej, det tænker jeg heller ikke. Nej. Men man var bekymret for det her overgreb, der havde været fundet sted, eller hans handling, der havde været fundet sted, kunne have konsekvenser i forhold til mine døtre. Og ja, han har været nysgerrig på kvindekroppe og så videre, og jeg har da også taget ham i nogle ting nogle gange, hvor man har tænkt, slap lige lidt af, ikke? Altså, spørgsmål til ting og sådan noget, og det er jo også fair nok at stille nogle spørgsmål. Men de ville jo så lave den her mellemkommunale underretning i form af at få mine piger væk fra mig. Og jeg siger til dem, sådan det skal vi ikke ud. Så jeg har heldigvis en mor, der tilbyder, at han kan bo ved dem, sådan så han ligesom kommer væk fra min bopæl og stadigvæk er hjemme, for jeg har jo hentet ham uden at få tilladelse til det over for bostedet af. Selvom også kommunen kæmper totalt imod, at han må være ved os og prøver at gøre alt, hvad de kan for at få ham tilbage. Ringer og skriver og trusler, og jeg ved ikke hvad, i form af, at nu vil de lave formandsbeslutninger, og ja, han er 16 på det tidspunkt, de kan bare komme ind. Altså. Ja. Og ja, der ryger han til min mor, og Tønder Kommune lader den så ligge og ikke gør mere ved det. De ringer lige og hører, hvordan og hvorledes det ligesom har stået på, og hvad der skete. Og jeg er jo ærlig og fortæller, som det er. Og så får vi fat på Odsherred Kommune og siger, at nu flytter han hjem til mormor. Han bor der, og han bliver boende der, indtil han kommer videre på et nyt bosted. Der går noget tid, hvor de ikke rigtig ved, hvor han skal hen af, om han skal have dem som, hvad kan man sige? Hvad? For eksempel? Ja, men nej, det hedder plejefamilie, men hvor det er i familien. Det er netværkspleje, netværkspleje, ja. Ja. Det var det ord, jeg manglede. Men hvor han skal i netværkspleje. Så de vil undersøge i forhold til økonomi, bopæl, værelser, biler, alt skal jo. Altså, de graver over i alt. Og de har ikke noget at komme efter. De synes faktisk alt ser fint ud. Og de siger også, da de er der, jamen, det ser jo fint ud, det lyder rigtig godt og sådan noget. Og så et par dage efter får vi et brev om, at de kunne ikke godkendes. Fordi relationen ville blive for tæt. En netværkspleje, det gælder jo netop om at have en tæt relation. Ja, lige præcis. Men relationen er for tæt. De er bange for, at relationen kan ødelægges ved, at han bor der. Hvad er meningen så ved en netværkspleje, hvis ikke at det er bedsteforældre, der kan have, eller onkler eller tanter, eller noget af den stil. Men relationen er simpelthen for tæt, og man er bange for at ødelægge relationen. Det giver jo bare slet ikke nogen mening. Altså, det er jo det, der står i barnets lov, at det er det, de skal følge jo. Altså, ja. Hold op. Og det galopperede vi jo også lige lidt over. Altså, vi synes, det var totalt hul i hovedet. Altså, en netværkspleje er netop netværk. Det er dine relationer. Ja, lige præcis. Du plejer dine relationer. Men det valgte jeg at afvise. Så måtte vi jo så sige, jamen han kan blive her, hvor han er. I den tid, der ligesom er behov for det. Indtil I finder det rigtige sted. Det skal ikke bare være et eller andet sted, I kaster ham hen, fordi I synes, nu skal han bare lige ind i den kasse her. Og de kom jo med en masse idéer. Og alle de idéer, vi kom med, det kunne ikke lade sig gøre.
Så på et tidspunkt, der møder Mikkel, han møder så et skib, der sejler med udfordrede børn. Det kan være autister, det kan være ADHD, mange forskellige diagnoser. Og det her skib, det er faktisk mega fedt. De er ude at sejle nogle gange om året, og de har ellers en lejlighed, de kan bo i, eller et værelse, hvor de har fælles køkken, hvor man laver mad og spise sammen. Og mine tanker gik lidt på, det var også det, jeg hørte dengang, han kom på institution, ikke? Til nu står han ligesom med noget, der er magen til, er det for godt til at være sandt? Men jeg vil så også sige, at han er jo 18 lige om lidt, han må jo selv bestemme. Og han vil rigtig gerne op og bo der. Så det kom han. Og i dag, der har han det fantastisk. Altså, virkelig fantastisk. Efterfølgende er det jo så kommet frem, at det bosted, han boede på i Odense, de har jo lavet overgreb på børnene. Og udøvet vold. Og det har faktisk været i Fyns Stiftstidende. Ja. Og ledelsen er blevet udskiftet, og der har været yderligere kontroller efterfølgende. Men der har været flere børn, der er blevet reddet i hårene hen ad gange og sådan noget. Så alt det, han kommer og sagde, som de sad og grinede af dengang, det har jo teoretisk set været rigtigt. Ja. Den er ikke god. Den er ikke god. Og slet ikke for en kommune. Nej, Odsherreds Kommune har jo ikke sagt så meget til det. Men og de har ikke efterfølgende reageret på det? Vi har slet ikke hørt noget fra dem efterfølgende. Efter han er røget op til der, hvor han bor nu, der har vi ikke hørt noget fra Odshereds Kommune overhovedet. Der er de blevet meget stille? Ja. Vejle Kommune blev jo faktisk anbringelseskommune for ham i stedet for. De overtog simpelthen sagen fra Odsherred, fordi Odsherred kunne ikke finde ud af at gøre noget eller handle. Så der var en anden kommune, der må gå ind og tage betalingen for ham, for ligesom at kunne få ham videre i systemet. Er det ikke lidt påfaldende, at det her, det sker? Det virker i hvert fald lidt mere som om, at det var aftalt spil fra start af, hvordan det skulle fungere og ikke fungere, fordi man havde jo formandsbeslutningerne næsten liggende klar. Hvis ikke jeg var stukket af den dag til Sverige, så havde de nok stået der dagen efter for at hente ham med en formandsbeslutning. Det virkede som om, og lidt ligesom med plejefamilien, 2 dage efter, så er han i plejefamilie, ikke? Nå, men nu tænker jeg bare det her med, at man sidder og griner til et møde, og så viser det sig faktisk, at det er rigtigt, det der er foregået. Det betyder jo, at Odsherreds Kommune bare har lukket øjnene og bare tænker, ja, det sker ikke vel. Ej, hold nu op, ikke? Altså, kom nu ind i kampen. Altså, og ledelsen først og fremmest vil jeg sige, det er forkert, at de ikke har taget vare om den, hvad kan man sige, historie, jeg kommer med fra ham af, og siger, jamen sådan her der sket, det siger han. Og der har man ikke taget det seriøst, der har man bare sagt, men okay, vi griner bare af dig, fordi det er ikke rigtigt. Det virker som om, de har skjult noget, som de faktisk godt havde kendskab til. Samtidig med sagsbehandlere, der sidder og griner og sådan noget, det virker sådan lidt som om, jamen, vi ved godt, det er sket med din søn, men det snakker vi ikke om lige nu. Og det, jeg synes, altså, det var under alt grotesk, at man sidder og griner af en forælder til et møde på den måde. Der er faktisk kommet nogle spørgsmål til dig. Ja. Der er faktisk en, der spørger her, ved du, hvad der er sket med den svenske familie, siden de fik fjernet deres barn? Nej, det ved jeg ikke. Jeg har ikke kontakt til den svenske familie længere. Jeg var der kun i en kort periode, og jeg havde rigeligt i mit hoved i forvejen. Ja, selvfølgelig. Og så er der en, der skriver her, det kan være, det er noget, som du måske også kan snakke lidt mere om, eller i hvert fald kan rådgive om. Min datter mistrives på opholdsstedet. Hun er svigtet af systemet. Hun vil hjem, men kommunen nægter at samarbejde på dette. Hun bliver ikke hørt, så nu går jeg til medierne. Kan I hjælpe, for eksempel? Ikke? Altså, det er jo så direkte, også fordi du er politiker nu, det du er blevet. Så hvad tænker du? Aktiv i hvert fald. Ja, politisk aktiv. Ikke? Så hvad tænker du om det her, når du hører sådan noget her? Jamen, hvis man skal tage de helt sådan professionelle øjne på det. Ja. Min personlige holdning skal jeg nok sige bagefter, men de professionelle øjne, så er der jo altid 2 sider af en sag. Hvorfor er barnet på opholdsstedet? Hvad er grunden til, at man ligesom har valgt at gå ind i den her familie? Så skal man jo ind og kigge på, jamen, hvad er barnets tarv? Og så få fundet ud af, er det barnets tarv at komme hjem? Det kan godt være, at datteren gerne vil hjem. Det hører man rigtig mange gange. Men nogle gange kan der også være nogle ressourcer eller nogle egenskaber i hjemmet, der ikke fungerer i form af, hvad barnet har behov for eller den unge. Så de professionelle øjne hedder helt klart, at der skal nogle professionelle til at kigge på det. Den personlige holdning er, kæmp alt, hvad du kan. Kæmp alt, hvad du kan. For alle de advokater på, du kan. Problemet er, at den her, nu kender vi jo lidt til sagen i forvejen. Og vi ved, at det er en meget, meget grum sag, det her. Vi kender den, sådan nogenlunde.
det er jo en sag, som omhandler, hvad det hedder, rigtig mange ting, og meget svigt af systemet, hvor systemet, de simpelthen har lukket øjnene. De har simpelthen lukket øjnene, og tænker, nej, det kan ikke passe det der. Og man lytter slet ikke, hverken til barnet eller til forældrene. Ja, okay. Altså, men det er jo den klassiske, vi ser i Danmark, og det er jo det der med retssikkerheden. Hvor er den henne? Den er ikke eksisterende. Nej, den er nemlig ikke eksisterende i Danmark. Og det er jo lige præcis der, hvor det hele det bliver så indspist lige nu. Fordi forældrene har ikke en chance. Nej, tak den røde regering. Tak den røde regering, siger jeg bare. Præcis, ikke? Og det er jo lige præcis det, vi har stået og snakket om igen og igen og igen her i løbet af de sidste 4 år. Har vi stået og sagt, retssikkerheden er ikke eksisterende. Men hvad kommunen drejer det som, siger du? Ja, altså kommunen, den må forældrene lige selv komme frem med. Det tror jeg ikke, vi skal begynde, når det handler om os. Men hvis det er, vil jeg gerne hjælpe med at kigge på det, og se om jeg kan gøre noget, eller hive nogle tråde, eller... Ja. Det kan de jo kontakte dig om, og så... Ja, så sender jeg det videre til dig. Der er også kommet noget her om sikke en historie. Man bliver helt ked af det. Man bliver helt ked af, at tryghed, nærvær, omsorg ikke fungerer optimalt på de bosteder. Jamen, altså på et bosted, der er de jo betalt for at have børn i kasser, eller unge i kasser. De er jo ikke betalt for at give dem omsorg. Som vi så pænt fik at vide, de havde cirka 15 minutters omsorgstid hver dag til ham, hvor de kunne kramme, de kunne nusse ham, eller de kunne putte ham. Så måtte han selv vælge, hvornår på dagen skulle det være. De havde 15 minutter hver dag. Der er for lidt hænder. Og så er der kommet en her på sms'en. Den har vi også kørende ved siden af her. Og sms'en, den påpeger altså også, at der er et eller andet helt roligt ravne galt. Fordi der er kommet en fra Johan. Han skriver, hvordan i alverden kan du i det hele taget acceptere, at Odsherred Kommune har været, undskyld mit ordsprog, så er der nogle røvhuller. Jeg har heller ikke accepteret det. De får krig til kampen nu. Fordi efter den her sag, den kom ud med bostedet, der kommer vi også til at køre noget den anden vej. Og så må vi jo se, hvad det bringer. Det vil sige, du angriber simpelthen den anden vej nu? Der kommer til at blive angrebet, fordi de lovede mig, at de kunne passe bedre på ham, end jeg kunne. Ja. Han blev kriminel. Er det at passe bedre på ham, end jeg kan? Ej, mine andre børn, de er ikke kriminelle i hvert fald. De Nej. trives. Så jeg ved ikke lige, hvor det ville have været bedst at være. Nej, det er jo det. Og så kan man sidde og tænke sig lidt om, og så måske tænke, okay, er det nu, hvor Odsherred Kommune måske skal lægge sig fladt ned nu, og sige, okay, vi begik en fejl, sådan og sådan og sådan. Jeg tror i hvert fald, de skal have ryddet op i deres ledelse og i deres socialrådgiver, for at kunne få kommunen til at fungere korrekt igen. Men det er jo en kommune, man ikke hører så meget om. Jamen, det er jo klart, de skifter jo sagsbehandlere hver dag. Altså, jeg nåede at have over 50 sagsbehandlere på min søn igennem de 16 år, han var anbragt. 50 sagsbehandlere? Over 50 sagsbehandlere. Nogle af dem var der kun en uge. Det siger lidt om, hvordan systemet hænger sammen. Der burde du have de siger jo, at børn med autisme skal have en stabil hverdag. Det vil sige, at de skal ikke møde nye sagsbehandlere, nye mennesker hele tiden og hver dag. Hver gang vi havde et møde, var der en ny sagsbehandler. Ej, det holder ikke. Ej, det holder jo ikke, mand. Men den værste var der så i længst tid, kan man sige. Det var svært synd, men... Ja, ej, men det er jo helt sindssygt. Var det Birkelund i Odense? Er der en, der spørger om? Nej. Det var ikke Birkelund. Nej. Bihuset. Det var Bihuset. Ja. Så er der en, der spørger her. Ingen tør at gå ind i den sag fra Sønderborg af politikere, borgmestre, kommunaldirektører eller byrådspolitikere. Heller ingen medier tør. Der er kun Radio SNR, som jeg snart håber er ved at afslutte sagen. Også mere på grund af mit helbred. Tiden render med en. Det er en sag nede fra... Ja, jeg har hørt om den et par gange efterhånden. Ja, og ja. Den er voldsom. Den er meget voldsom. Ja. Men, og der er ikke nogen, der gør noget. Nej, men jeg ved, at hun har mig på Facebook, så hun kan sende mig en besked, så skal jeg se, hvad jeg kan gøre. Om jeg kan hjælpe hende med nogle paragrafer eller noget. Jeg kan ikke garantere, at jeg kan hjælpe, men jeg vil gerne gøre det et forsøg. Så er der en, der skriver her, der er ofte ingen, der holder tilsyn med børnene fra politisk side. Er det noget, som du måske kan se lidt ind i, og måske tænke, der mangler sgu noget opsyn her? Ja, nej. Teoretisk set, no offense, men teoretisk set er det jo ikke politikernes ansvar at holde styr på bostederne. Det er kommunens ansvar, at bostederne fungerer optimalt. Politikerne kan have kontrolteam, eller hvad de nu kalder det for, hvor de ligesom kommer ud og ser stedet og finder ud af, hvem er ledelsen. Sådan lidt ligesom et intromøde på bostedet. Det havde vi også en politiker, der kunne gøre. Eller jeg tænker, der var en politiker, der gjorde det, fordi vi fik i hvert fald kontakt til en. Og så, at det ligesom kørte, som det skulle.
Men problemet er jo også mange gange, når politikerne kommer ud og kigger, så sætter de jo bare en facade op i de par timer, hvor de ligesom er på besøg, og derefter så vælter det igen. Fordi det skal jo se godt ud til. Ja, selvfølgelig. Sådan er de Det er et sminket lige, ikke? Ja, jamen det er det. Men, altså, hvorfor er det, at man ikke sætter et kontrolteam på? Det er bare en idé her. Man sætter et kontrolteam på, som kommer på uanmeldt besøg. Jamen, det tror jeg også, man har. Fordi der er jo nogle ting, man skal holdes ops på, og nogle ting, der skal kontrolleres og sådan noget. Altså, der er også legepladser, der bliver kontrolleret og sådan noget på bostaden. Du kan ikke bare have en legeplads, som der ikke bliver kontrolleret overhovedet i løbet af de 40 år, måske man har børn der. Men jeg tænker, at jeg tror, uden at vide det, at de må have noget kontrolteam af en eller anden grad. Spørgsmålet er bare, om de kontrollerer for sjældent. Det er jo spørgsmålet. Og mange gange så inviterer man jo, eller man ringer og siger, at man kommer den dag. Måske skulle man komme uanmeldt. Ja, det er jo det, så er det jo dumt, sådan ikke? lidt undercover, ikke? Ja, sådan lidt undercover, ja, præcis. Det kunne måske også være, at man måske skulle have en ind, som måske arbejder undercover, og så måske ikke ligefrem, ja. Men det er også noget med ressourcer at gøre. Vi har jo ikke ret mange ressourcer, for der bliver jo ikke sat ret mange ressourcer af til lige præcis børneområdet. Nej, det er det sociale, ja, det vil de helst Der ikke. bliver jo sat af til at fjerne børnene, i stedet for at betale for at få dem fjernet, ikke? Ja, præcis. Ja. Og det er jo vanvittigt. Det er jo Hvis man kigger vanvittigt. på, hvor mange børn, der er blevet fjernet hen over de sidste 1,5 år, kigger på, hvor meget der har kostet, så kunne alle bosteder være gode i dag. Ja, hold da op, mand. Der er faktisk kommet en til her. Jo, det er politikerne, der skal sørge for, at forvaltningen overholder tilsynspligten, Det er rigtigt. som ligger i kommunalstyrelsesloven. Det er rigtigt. Mm. Men det kræver også, at de har kendskab til det, politikerne. Det kræver, at der er nogen, der gør dem opmærksom på det. Selvfølgelig kan en borger godt have en bekymring og ligesom skrive til, lad os bare sige, borgmesteren, der er en bekymring her, vi vil gerne have, at I kontrollerer det her sted. Men hvis det er en, der skriver kun, så er det jo lidt useless. Man bliver nødt til at være nogle flere, der ligesom går sammen og siger, vi har et problem her. Kan vi få tjekket op på det? Så det vil sige, Ellers så kan de jo de kan jo rende rundt hele tiden, hvis det er, at de skal lytte på alle, der skriver. Jeg tænker, at nu sidder jeg ikke selv inde i byrådet, men jeg tænker, at dem, der sidder i byrådet ud fra, hvad jeg har hørt, de har sindssygt travlt for rigtig mange henvendelser. Så nogle gange er det også med at finde den store fisk i vandet frem for den lille fisk. Nå, simpelthen gå efter den store. Ja, selvfølgelig. Klart. Jamen nu tænker jeg mere på dem, som der er flere henvendelser på. Hvis nu du har 5 bosteder, men det ene, der har du fået 10 henvendelser, det andre har du fået 1 på, hver der er noget negativt, så tager du den med 10 og går ud og får kontrolleret først. Så Og det er bare for sjældent, der sker noget. Det er for sjældent, man går ind i det her, fordi så får de lige præcis den der tilbage, som vi også snakkede om, at vi går ikke ind i enkeltsager. Hvad er det for noget vrøvl? det gør man jo i et eller andet omfang. Det gør man jo også som privatperson. Ja, selvfølgelig. Jeg sidder som frivillig og hjælper folk med det. Ja. Altså, Men altså, er det ikke noget, hvor du også tager dig til hovedet nogle gange, når du får de der kommentarer der, ikke med, at det er, vi går ikke ind i enkeltsager, og du sidder som, du er politisk aktiv og til at tænke sådan lidt, hvad der foregår, ikke? Altså. jo, altså jeg har det sådan lidt, at selvfølgelig går man ind i enkeltsager, fordi lige meget hvad, så får du sager, som er en konkret sag. Og det gør man også som frivillig, når man sidder og hjælper rundt omkring. Og der er det jo ligesom inde i en personlig sag. I det øjeblik, du ligesom har kontakt med nogle forældre, eller en sagsbehandler, eller en advokat, eller hvad du nu har. Det er jo en personlig sag. Det kan du ikke komme udenom. Mm. Og jeg tænker, at de fleste, som hjælper i de her situationer, går ind i personlige sager. Det kan godt være, det lyder så fint at sige, at man ikke gør det, men de fleste gør det jo inderst inde. Og det er jo lidt det samme, når de sidder og behandler noget i byrådet, eller i børn og unge, forvaltningen. Det er jo også personlige sager. Og det er jo der, hvor det faktisk kommer over til det næste, vi så er kommet over i, ikke? Det skulle egentlig have været i anden time, men nu tager vi det bare lige nu. Hvad det hedder. Officielt princippet. Det er jo lige præcis det, der sker i børne- og ungeudvalgene. I valgene rundt omkring i hele landet. Det er også det, der skete i min sag, kan man sige. Præcis. Officielt princippet. Var det opfyldt i din sag? Nej, vel? De har jo ikke, altså, vi starter på et mor-barn-center, hvor der faktisk ligger mega pæne rapporter. De har intet at komme efter. Det eneste negative, der står, det er, at jeg har været der, før jeg fødte. Så jeg har jo en relation til de unge i huset. Og ligesom et netværk på den måde også. Og nu skal jeg over i mor-barn-afdelingen. Og der skal jeg jo slippe de unge. Det er fandme svært, når man har samme have. Og man stadigvæk har en relation til dem, og gerne vil have et netværk der, hvor man bor. Men undersøger ikke yderligere, efter han kommer ned, eller falder ned på gulvet, om jeg faktisk kan varetage rollen. Man siger, nej, nu går vi ind og laver en formandsbeslutning, fordi du kunne ikke varetage ham i det her øjeblik, eller det her sekund. I stedet for lige at arbejde videre, hvad nu hvis det sker igen? Kan hun så være i den her situation? Takler hun den måske bedre? Var det, fordi hun stenede? Var hun i chok? Eller var det faktisk en sut, hun ledte efter? Det er ord mod ord.
Man har ikke undersøgt beviserne om, der var nok bevis på at få ham anbragt. Kun min baggrund, at den kan man ligesom bare bruge imod mig. Den turbulente fortid. Ja. I stedet for ikke at sige, jamen prøv at høre, vi kigger på dig som et nyt voksen individ, menneske. Og vi lader ligesom tingene ligge, der har været ellers. Vi starter forfra, vi nulstiller, nu har du fået din søn. Vi skal se, at det hele kan fungere. Men det gjorde man bare ikke. Man kiggede stadigvæk på, at jeg var den der unge pige. Nok fordi jeg havde boet der i mine teenageår. Og nu var jeg ligesom mor, så man så mig stadigvæk lidt som en teenager, bare med et barn. Der burde man jo også have lavet nogle andre undersøgelser. Man burde have sendt dem videre til et andet mor-barn-center, frem for at være samme sted. Og så burde man have undersøgt lidt grundigere. Jeg tænker, der skulle have været noget mere observation, når døren var lukket ind til mit værelse. Jeg kunne godt sidde en hel dag med lukket døren på mit værelse med min søn. Der var ikke nogen, der kontrollerede os i løbet af dagen. Ikke en. Mm-hmm. Så beviserne er der jo ikke 100%, kan man sige, på, hvad der er gået galt, hvad der er sket. Det er jo helt vildt det her, fordi det er jo lige præcis det, som officielt princippet, det er nemlig gået ud på, for det er jo også det, der bliver kaldt undersøgelsesprincippet. Og det er jo lige præcis det, der er. Så det forpligter jo de offentlige myndigheder til at sikre, at en sag er tilstrækkeligt oplyst, før de overhovedet træffer en beslutning. Og det er der bare rigtig, rigtig mange, der oplever, de her forældre her, der er bare rigtig mange, der oplever, at de sjusker med det her officielle princip. Altså, hvis man gik ind og kiggede i alle sager her, så tror jeg faktisk, man fandt 80%, hvor der var fejl i, ikke? Der er også kommet en her. Man tør ikke at tro noget mere. Så tænker bare, den sag glemmes. Og så må man tænke på på sit helbred og sin fremtid. Mm. Men der er jo rigtig mange, der bliver kørt ned på, at de ligesom prøver at tage en kamp op. Fordi kampen, den er så lang, og den er så sej, og den er så hård. Og hvis man står med det helt alene, så kan man godt bare føle sig totalt ensom, fordi at man bliver bare hakket ned alle steder, du rammer. Så er det bare en mur, du rammer. Og det er desværre. Desværre er det virkelig sådan, det er. Og det burde ikke være sådan. Det burde være, at der bliver lyttet på en, når man faktisk har behovet for det. Altså nu tænker jeg sådan, altså, hvor vil du gerne ind og have sat dit aftryk? Jamen, jeg er jo der, hvor jeg skal læse til socialrådgiver. Ja, endelig. Ja. Netop, fordi jeg synes, der er nogle ting, der er huller i, og de ikke helt fungerer. Men jeg vil så gerne starte i børn og familie, helst et eller andet sted. Håber jeg der, hvis der efter i dag er nogen, der har lyst til at have mig. Og så videre ud med kriminelle unge, fordi vi har jo også nogle, som jeg også nævnte for dig, inden vi startede, der er også nogle kriminelle, som bare bliver løsladt, og så skal de klare sig selv og røre tilbage i miljøet hele tiden. De får faktisk ikke den der udslusnings gode fase, hvor man hjælper dem med bolig, hjælper dem med at få arbejde. Så det er der, du gerne vil være? Det er der, jeg gerne vil være. Okay. Men jeg tænker også, det er mit bagage, der ligesom gør, at man gerne vil være der, hvor man har været igennem i systemet. Godt være, jeg ikke er der længere. Men man ved jo godt, at der altid er en risiko for, at der lige er en, der laver en anonym underretning på et eller andet, eller bare vil ramme en hårdt, ikke? Og det er jo også, man kan sige, den største fejltagelse i Danmark, at man kan lave anonyme underretninger. Men det er jo godt, at du vil starte inden for det her, og det ser man faktisk rigtig tit, at de her forældre her, hvor moren til mødrene, de faktisk går i gang med en socialrådgiveruddannelse, eller en juristuddannelse, ser man også tit. Problemet er bare, når de så bliver uddannet. Så er der ikke nogen, der vil have os. Nej, men det er ikke så meget det. Det er mere det der med, at når man så bliver uddannet, så er det, at man kommer ind til et system. Når man kommer ud fra skolen og skal ansættes i en kommune, så kommer du ind til et system, hvor du får at vide, at sådan og sådan og sådan er det bare. Og hvis du ikke kan rette dig efter det, så ud med dig. Jo, men altså, har du mødt en sagsbehandler endnu, der har overholdt reglerne? Nej. Jo, en. Ja, men jeg har mødt en, der har overholdt reglerne. Det fortæller så også rigtig meget. Der er smuthuller i alt. Ja. Men altså, jeg har mødt en, og det var meget overraskende, som virkelig overholdt reglerne, og virkelig var på og fulgte alt til punkt og prikke. Så har du været heldig, det har måske været den eneste i Danmark. Ja, men hun var også rigtig, rigtig god, hende her. Hun var virkelig, virkelig god. Der kan godt være gode socialrådgivere, ikke fordi alle er dårlige. Vi havde også en i Tønder, der var sindssygt dygtig, og hun var virkelig dygtig. Og hun, det var jo lige før, hun blev en del af familien derhjemme. Fordi med Mikkel dengang, der kom hun jo i hjemmet, og ligesom skulle sikre sig, at alt var okay. Ja, lige præcis. Og hun var super sød, men jeg vil også sige, at ud af alle de sagsbehandlere, jeg nåede at have på Mikkels sag, der er det nok den bedste sagsbehandler, jeg havde. Det var dem, der kom og tjekkede op på, min pige faktisk havde det godt i den periode, han boede ved mig. Ja. Men det var noget helt af det, de så, end hvad os havde så. Jamen, de så jo, at det sådan set fungerede. Selvfølgelig havde de en bekymring i forhold til det her med, at han havde sin
hormoner, der kom i spil og sådan noget, og jeg havde 3 piger og snart en teenager derhjemme, datter. Så selvfølgelig var der noget bekymring i det, men jeg fik jo ikke chancen for at bevise, at det kunne lade sig gøre, at han ligesom var der. Fordi der ville blive lavet en mellemkommunal underretning ellers. Igen, så har vi det der med, at man skal ind og undersøge tingene, man skal være sikker på, at undersøgelserne ligger der, de er i orden. Der blev ikke undersøgt noget på det tidspunkt. Så vi skyndte os bare for ham til min mor, og så var der ikke nogen mellemkommunal underretning. Sådan. Så lukker man den ligesom der. Så var der ikke noget at komme efter. De fik i hvert fald ikke, hvad de gerne ville have. Så, ja. Men selve systemet her, efter barnets lov er kommet ud, altså hvad mener du om barnets lov? Jeg synes, der er nogle ting, man skal have ændret i den. Altså først og fremmest, der bliver der fjernet alt for mange børn. Alt for mange børn. Det er som om, at det forsøg, man fik, dengang jeg fik min søn, hvor man ligesom kom på et mor-barn-center, man fik lov til at få muligheden for at klare sig. Man kunne også få støtten og hjælpen i hjemmet. Det er lidt som om, de ressourcer, de er sparet væk nu, frem for at man bare går ind og siger, jamen du kan ikke være forælder, vi tvangsfjerner lige dit barn. De når ikke at få en reel chance, mange forældrene. Selvfølgelig er der nogle forældre, hvor det er, at de bare ikke kan være forældre. Men jeg har det også sådan lidt inderst inde, og det er jo fordi, jeg som regel selv er gode i folk. Så jeg har det sådan lidt, alle kan være forældre, det er bare et spørgsmål om, hvor meget. Hvor meget kan du være en god forælder? Kan du være det på fuldtid, deltid, en time, 5 minutter? Det er jo så tiden, der skal vise det. Det kan den kun være, at du får chancen. Men den her barnets lov her, det er jo ligesom om, at man siger, at den er lavet til at gavne barnet. Men problemet er jo, at den er jo ikke til den er ikke til børnene. Den er til det sociale, og den er til socialrådgiverne, til det kommunale. Det er den, de bruger. Og de hopper meget let og elegant over, hvad det hedder, det her netværkspleje og så videre. Det hopper de meget let og elegant over. Der går faktisk rygter om, at den bliver taget baglæns. Jeg vil ikke sige, at de går lidt og elegant over det. Jeg vil sige, at de går lidt og elefant over det, fordi de laver lige så meget tumult, som de faktisk skaber god stemning. Det er faktisk rigtigt. De laver mere ballade og lort, end de gavner. Så, jamen, man kan vente om at sige, altså selvfølgelig er der nogle ting, de skal holde sig til, og så videre, men altså, igen, dem, der er imod den nye barnets lov, er jo også dem, der som regel ikke stemmer rød, så det kan jo være dem, der er for, de skal gå ind og stemme blå også, så vi kan få det væk. Anyway. Nå, jamen altså, blå blok, hvis vi lige skal snakke politisk, og vi skal være rigtig politisk korrekt, så vil blå blok jo gerne have fjernet barnets lov. Ja. Fordi det, der sker lige nu, og det er jo faktisk meget, meget alvorligt, det der sker lige nu, det er, at der kommer diagnoser på, jamen altså, det kører bare med diagnoser lige i øjeblikket. Og hvad gør diagnoserne? Det gør, at de kan ikke komme ind til militæret. De kan ikke komme ind på et ganske normalt arbejde. De kan ikke udføre nogle ting. Det betyder altså, at Danmark svækkes i den sidste ende. Ja, så kan du jo vente om at sige, at de diagnoser, der bliver stillet, det bliver jo stillet gennem kommunen som regel. Altså kommunen har hyret nogen til at få det gjort. Fordi man skal finde ud af, om det her barn egentlig er normalt i gåseøjne. Når man står i en sag med kommunen, vil der mærke det. Jeg tror mange gange, at børnene de får et stempel, som de faktisk ikke har haft behov for at få. Præcis. Og det er bare, fordi det er så nemt at sige, du har ADHD, nå okay, men du har også det her, du har også det her, du har også det her. Nu har vi en grund til at fjerne jer. Og det er jo lige præcis der, hvor problemet kommer i sidste ende, når vi kommer længere ud på længere sigt. Fordi så kan de ikke komme ind til militæret. Nej. De kan ikke komme ind til der. De kan ikke få deres drømme opfyldt. De kan ikke engang komme ind til politiet, hvis de drømmer om det. Det er jo et kæmpe problem. Ja, det andet problem er, at man kan også kigge på om 10 år eller 20 år, hvor mange normale børn har vi, fordi de har fået stempler i panden alle sammen og levet på medicin hele deres liv. Altså, der er også nogle fremtidsaspekter i det. Det er jo ikke kun nu og her. Men de her stempler, de gør, så rører de på medicin, så får de lige en speciel diagnose. Altså, det er mange ting i det, og deres fremtid bliver ligesom lidt kvæs på et eller andet punkt. De kan ikke komme i militæret, som du selv siger, men der er også nogen, der får problemer med arbejde, fordi de sætter sig selv børnene. Når de når teenageårene, det ved vi alle sammen. Når et barn når teenagealder, så går der noget i gang i hjernen. Der kommer nogle hormoner. Der kommer en masse tanker. Hvis de ved, at de har ADHD, så kører det ind i hovedet på dem, som om, jeg har ADHD, jeg er ikke normal. Jeg har hyper, jeg kan slet ikke sidde stille og alt sådan noget. Og det sætter sig lige pludselig som en vane i kroppen, frem for ligesom at få det brudt og føle sig normal. Og det kan også give nogle forhindringer i forhold til fremtidsarbejde. Jeg tænker, om 20 år, der er det begrænset, hvor mange unge mennesker, der arbejder. Fordi alle har fået stempler i panden. Og det er bare min personlige holdning.
Ja, men altså, det er jo, og det er jo også fuldstændig korrekt, altså, fordi vi trækker jo det ned, altså arbejdskraften trækkes ned på det, og det er derfor, at vi selvfølgelig skal have den her barnets lov væk. Den skal væk, sådan så at du kan få børn, og du kan leve i Danmark, som du kunne før. Altså, diagnose skal i hvert fald kun gives, hvis der virkelig er et grundlag for det. Det skal ikke bare gives, fordi at man synes, at nu skal der være en begrundelse for at kunne gøre nogle ting. Og jeg tror personligt, at det er noget, man gør for at gøre de her tvangsanbringelser nemmere, fordi så kan forældrene ikke lige overkomme den her situation. Det kan være, at der er nogle forældre, der i forvejen er drænet rigtig meget. Så får barnet ADHD eller autisme, men reelt set måske ikke 100% lige har den diagnose. Måske har barnet noget andet. Det kan være, det er sensitivt, men man har valgt at sige, at det er autisme. De læner sig rimelig godt op af hinanden. På den måde, så er det nemmere at fjerne børnene, fordi et sensitivt barn kan du bedre danne nogle omgivelser og tryghed for, end du kan for en autist. En autist kræver sindssygt meget, taler erfaring. De kan være super søde og kærlige, men godt nok også være en mundfuld af. Men det gør det nemmere at fjerne børn. Det er rigtigt, det er rigtigt. Lige her på falderebet, inden vi lige skal have en lille bitte pause, og man lige kan komme ud og lige få lidt luft, så er der faktisk en her, der skriver, at de træffer afgørelser først og visiterer bagefter og oplyser sagerne til sidst. Det er helt baglæns. Derfor gik Rigsrevisionen også ind i sagerne. Den rigtige rækkefølge fremgår på de forreste sider af den lange udgave af Rigsrevisionens nyeste beretning fra 9.4.2026. Og den her beretning her, det er jo, altså Rigsrevisionen, ikke? Altså det er jo 69% af sagerne, der er fejl i. Det undrer mig ikke. Det er jo helt vildt. Det undrer mig ikke. Altså, Gør det virkelig ikke? det er jo helt vildt. Altså, der er jo nogen, der skal have sine børn tilbage. Så det er der jo. Det tænker jeg også uden tvivl. Jeg tænker, som jeg også sagde før, at nogle gange er det nemmere bare at fjerne børnene frem for at give hjælp og støtten i hjemmet og se, hvor meget kan du egentlig holde ud hver forælder. Kan du det fuldtid, deltid eller en time? Den mangler. Det var der før i tiden, hvor du ligesom fik en mulighed for at bevise, at du kunne det her. Det kunne godt være, at du ikke kunne det fuldtid, og det var okay at sige, at man ikke kunne det fuldtid. Men så havde du børnene, så havde du måske en aflastningsfamilie, du kunne smide børnene hen i, når du faktisk havde behovet. Den mulighed får du bare ikke foræret i dag. Det gør du bare ikke. Så er det nemmere, man tager dem fuldtid. Men det sjove er jo også nu, at de står faktisk og mangler adoptionsfamilier nu. Fordi de adoptionsfamilier på ventelisten, de er fuldt booket. Så hvad gør man med de næste tvangsfjernelser? Ja, men der er jo også problemer, ikke? Fordi at, der er jo rigtig mange, der ikke tør at adoptere mere. Jamen, det kan jeg også godt forstå. Der er mange, der faktisk ikke vil være med til det. Altså nu så jeg det program der på DR1 med de her bortadoptioner. Ja. Hvor de rører i plejefamilie først, så rører de lige videre til en anden plejefamilie, så rører de over adoptionsfamilien, så vil adoptionsfamilien ikke have dem. Så rører de tilbage til første plejefamilie. Så skal de kæmpe for at blive adoptionsfamilier. Fordi de kan ikke bare blive godkendt. Altså, det er simpelthen... et barn på 2 år, der kaster rundt i 3 familier, ikke? Ja, det holder jo ikke. Det holder overhovedet ikke. Det er i hvert fald ikke børnevenligt. Det var barnets lov, vi snakkede om, var det ikke det? Jo. Ja. Jeg synes ikke, det lever op til den. Nej, vel? Det Og det har du fuldstændig ret i. Ja, så går vi altså ind i anden time her, dykker ned, og det gør vi altså på fuld hammer, fordi at, vi skal selvfølgelig videre med det her, fordi det er jo et emne, som er fuldstændig vanvittigt, det her sociale emne her, og det er jo et sted, hvor mange ikke rigtig tør at gøre så meget, og derfor er det jo også vigtigt, at det bliver belyst ordentligt. Selvom vi selvfølgelig har været rundt i rigtig mange kommuner, kan man sige. Og vi har kørt det her rigtig, rigtig længe. Men det er ligesom om, at der er lige nogle ting her. Kim Larsen og Midt om natten tilbage fra 1983, som altså tager os ind i anden time af Dykker Ned. Og hvis du lige logger på, og hvis du lige er tunet ind, ja, så er Dykker Ned altså et taleprogram, som vi skal lave for at få lov til at køre uden reklamer. Og der er kun en time tilbage, så det handler lidt omkring det her med, hvad er det egentlig, der foregår bag de lukkede døre på de forskellige, kommuner og så videre. Og man må sige, at debatten er rigtig godt i gang herinde, og du kan også være med. Du kan hoppe ind på vores Facebook-side. Du kan også, lytte med på appen, skrive ind på sms'en. Det skal du være meget velkommen til, hvis du vil blande dig i debatten. Det der er i det, er, at vi skal lidt videre her, og selve det her med, at de laver ulovlige paragraf 20'er, det er jo det fremgår af, af Rigsrevisionen. Paragraf 20, det er jo
Det er jo fuldstændig vanvittigt, at man kan begynde at fuske med det. Hvad er det, der foregår? Det er jo et godt spørgsmål. Ja, men altså nu tænker jeg sådan lidt, altså Rigsrevisionen, når de kommer ud med noget, og ligesom siger, hallo, der er fejl i de her ting her, og kommunerne, de nægter simpelthen at makke ret og rette ind, Jeg tror bare, de springer over ved gadelavst. jamen så har vi jo et kæmpe problem jo. Ja, men jeg tænker, at sagsbehandlere, de er virkelig presset, tænker jeg. Altså, hvis man skal kigge på deres arbejde, så tror jeg, de er monsterpresset efter den nye børnelov, og det er ikke en undskyldning overhovedet. Men jeg tror, de er monsterpresset. Kan det være noget med ledelsen at gøre, at de står og hammer dem oven i hovedet og siger, nu skal vi altså køre det her igennem? Altså, hvis jeg skal kigge på min egen sag, så tænker jeg, at det har noget at gøre med alt det skift af personale, man har. En socialrådgiver, der når lige at sætte sig ind i sagerne og faktisk møde de her familier, og så bliver skiftet ud kort efter. Der er jo noget helt galt. Enten er det stresset miljø, for stresset, og det skal man jo helt klart gå ind og kigge på og finde ud af, hvad kan man gøre for at gøre arbejdsmiljøet bedre. Sådan var det i hvert fald i Odsherred Kommune. Det var rigtig meget stress, de gik ned med. Men samtidig så tror jeg også, det har noget at gøre med arbejdsvilkårene nogle gange. At det ikke er det, man har sagt ja til, når man uddanner sig som socialrådgiver. Men der måske er en ledelse eller en kommunal afdeling, der ligesom har vurderet, at man skal gøre tingene på en bestemt måde, som du selv var inde på. Ja. Men altså nu tænker jeg bare, fordi der er jo rigtig mange, der starter på socialrådgiveruddannelsen, og kommer med den her intention om, at jamen, altså, jeg vil gøre en forskel. Og når de så kommer ud til det kommunale og endelig skal i gang efter uddannelsen, så ramler de ind i det her. Så jeg vil jo sige, det er, fordi man ikke har nået så nok. Det lyder hårdt at sige. Men hvis man har et mål, så skal man stå ved sin mål. Og det kan godt være, at der er nogle regler, der ligger til grund for, at du ikke kan stå ved din mål. Men så vidt jeg har set i min sag, så har de åbenbart rigtig, rigtig mange smuthuller, så der må også være nogle smuthuller til ikke at overholde de regler, der er på arbejdsstedet. Fordi man ser jo også, at der har jo været rigtig meget kritik af de her bosteder her generelt, hvor man virkelig har taget rigtig mange i fusk. Man har taget rigtig mange i det her med at snyde og så videre. Altså, er vi derhen, hvor vi i Danmark faktisk står med et kæmpe problem, når det kommer til de her bosteder her? Fordi det er jo ikke sådan, bosteder skal køre. Altså, nu kører der jo noget på Facebook, hvor det er, at de snakker om, hvilket land er det gladeste og rigeste land. Bare sådan en spøj til side. Og der er Danmark den på, hvor rimelig ofte op med, vi er det lykkeligste land, vi er det rigeste land, vi er den med mindst korruption. Jeg ved ikke helt, om der er nogen, der har lavet den her oversigt og tænkt, jamen Danmark, de har det perfekt, men ikke rigtig har kigget på børnesagerne. Og du tror ikke, det er sådan en parodi, der er kommet? Nej, det tænker jeg ikke, for det er faktisk sådan en turist. Ting, man kan gå ind og kigge på. Så det er jo for at tiltrække turister. Okay, så vi simpelthen... Jeg vil ikke sige, at vi er korrupte, men jeg siger bare, der er noget, der ikke stemmer. Ja, der er noget, der ikke stemmer med det her, ikke? Fordi hvis du kigger på selve, hvad der er, der foregår på det sociale område, så... Der er noget, der ikke stemmer, og der er noget, der burde tages mere hånd om, og mere kontrolleres oftere. Men jeg tror også rigtig meget, der handler om ressourcer. Jeg tror ikke, at da man har lavet barnets lov, så tror jeg ikke, man har tænkt på, hvor mange ressourcer den kræver. Jeg tror ikke, man har tænkt på, hvor dyrt den ville være at lave. For den har kostet samfundet sindssygt mange penge. Vel at mærke skatteyderpenge. For det er jo ikke penge, vi bare finder nede i bunden af statskassen. Dem gemmer vi jo. Og giver til Ukraine, ikke? Ja. Jeg tænker, at det har noget at gøre med ressourcerne. At man mangler ressourcerne, og man burde gå ind og kigge på, hvad kan man få for det her beløb, man har. Hvordan kan vi bruge det bedst muligt? Og hvilke ressourcer mangler vi? For eksempel måske 10 sagsbehandlere mere på hver pind. Men nu tænker jeg også sådan lidt, hvorfor er det, at der ikke er nogen politikere, der tør stille sig op i Folketingssalen og sige, vi har et problem, venner. Vi har simpelthen et problem med det sociale område. Hvorfor er det, at man ikke kan få lov til at være forældre i Danmark? Hvad foregår der? Det synes jeg faktisk er det, jeg erfarer. Nu afbryder jeg dig lige, for det synes jeg faktisk, det jeg erfarer. Ja, endelig afbryd. Nu ved du, jeg ikke holder min mund. Ja, præcis. Jeg ved, at Peter Kofod, han var meget op i forhold til det her med barselen, da den kom frem, barselsreglen. Med at man ikke selv kunne få lov som forældre til at bestemme, hvordan barselen skulle opdeles, fordi at far og mor skulle have barsel, og det var altså sat op i kasser nu, hvordan man gjorde det frem for før i tiden, hvor mor bare kunne tage det hele. Ja. Nu er man påduttet, at man skal tage barsel som far. Som regel er det fint, at en har barsel, fordi at den anden kan tjene pengene og ligesom have en stabil indkomst. Ved mor og far skal begge to fra deres arbejde, er der risikoer i det. Der er risiko for, at de bliver opsagt på en anden begrundelse end barsel. Der er også risiko for, at man går ned i løn, fordi den ene tjener mindre end den anden. Før i tiden, så satte man jo typisk den, som tjente mindst, til at være på barsel, og så den, der tjente mest, arbejdet. Det kan du ikke i dag.
Hvis mor er på kontanthjælp, så skal hun bare i aktivering, far han skal blive hjemme fra arbejde, selvom han har fuldtidsarbejde. Det er jo fuldstændig åndssvagt. Så jeg tænker, at DF har været inde og kommentere på nogle af områderne, ikke alle, men nogle af områderne. Og jeg ved, at vi ikke er færdige endnu, fordi vi er meget modstandere af den. Ja. Og jeg ved også, at Messerschmidt har haft den oppe en gang før. Det her med, at man ligesom tager muslimske familier og så videre til Danmark og bruger pengene derfra for at bruge dem på vores egne familier. Og det er der også noget om, at vi bliver ved med at tage indvandrere ind, frem for de at koncentrere os om dem, vi faktisk har i Danmark. Men jeg tænker også det her med, at hvorfor er det, at man ikke bare stiller sig op og siger, prøv lige at høre her, venner mand, der skal altså ske noget på det her område her. Det nytter ikke noget, I pakker det væk og pakker det ned i kasser og lukker det ind i et skab og smider nogen væk. Men det handler om flertal. Det handler om flertal, og hvis ikke der er flertal for det, så er det rigtig svært at få gennemtrumfet, fordi at hende Mette Frederiksen, hun sidder på den høje pind, og det er hende, der styrer det hele. Så har hun Lars Løkke i ryggen, som lige støtter hende også, eller hvad han nu gør for hende. Og ja, så har vi jo så alle de andre også, der sidder der. Det kræver, at man har flere fra Blå Blok, der ligesom stepper op og stiller sig op sammen og siger, der skal ændres her. Jeg ved, der har kørt en masse, forslag til Folketinget i forhold til det her med barnets lov, men også i forhold til tvangsanbringelser. Problemet er bare, at der er ikke nok, der skriver under. Så den kommer aldrig op. Vi er simpelthen ikke nok, der støtter det forslag. Kan det have noget at gøre med, at når det så endelig er, at det her borgerforslag, det faktisk kommer ud til befolkningen, at man så tænker, tør jeg skrive under, får jeg problemer? Er det der, vi ligger? Du skriver under anonymt, når du skriver under på et borgerforslag, så der er ingen, der kan se, at du har skrevet under. Men det er der jo rigtig mange, der ikke ved. Men som regel, så står det jo i kommentarerne, om det er et anonymt borgerforslag, eller det ikke er. Det kunne måske være, at man lige skulle kigge på det så. Og det er jo en god ting til alle jer, der ser med, og alle jer, der lytter med. Det er altså anonymt. Simpelthen anonymt. Så selvfølgelig skriver du under med mit ID, men der er jo ikke nogen, der sidder og kigger på, hvem har præcis skrevet under. Det er der jo ikke. Hvor skal de gøre det henne? Staten kan se det, hvis de slår dit mit ID op. Men det er jo ikke, fordi dit navn står på den. Det eneste, der står på det her borgerforslag, det er stifterne af borgerforslaget. Og det er jo dem, der har oprettet borgerforslaget. Og de skal stå der. Ja, selvfølgelig. Det er jo klart. Men der skal jo ske noget, og det er jo også det der med, lige nu, der lever folk i en lille bitte kasse. Vi ved ikke, hvad der sker. Jamen altså, bare lige for at tage det hele. Vi kan lige så godt tage det hele med, fordi det hænger jo også sammen med det her med børnene og så videre, det sociale område. Det hænger jo sammen det hele jo, hvis du endelig tager det her tandhjul her. Og det er jo det her med, at fødevarene stiger, benzinpriserne stiger. Det eneste, der ikke stiger, det er sjovt nok elen. Elbiler, det kan du godt køre rundt i, det er okay. Men problemet er, at hvis du kigger på mange børnefamilier, hvis priserne de stiger på mad og så videre, institutionerne de stiger, selvom der bliver sat penge af til, at de skal falde, så sker der ikke rigtig noget. Det er ligesom om, at man presser familierne ud, og så må de bare arbejde lidt mere. Er det den vej, man kører i Danmark? Altså, jeg vil lige rette at sige, at elen stiger også, for nu har jeg elvarme. Ja, men altså på biler, ikke? Den er møgdyr, Ja. men det er jo fordi, de har abonnementspris på elbilerne. Ja. Hvor vi har variabel strøm, fordi efter corona kunne du ikke få den faste timepris, det er de så lavet nu. Men ja, man tør ikke rigtig koble sig på den, fordi den er så høj stadigvæk, den faste timepris. Men elen er blevet dyr. Ja, priserne stiger. Så får vi lige en fødevarecheck hist og pist en gang imellem, vi lige kan hygge os lidt for at lige have en god måned. Men jeg er også ked at sige, at den fødevarecheck, den dækker jo ikke noget som helst. Den dækker måske det ekstra mad, du skal købe den ene måned. Fordi priserne er så dyre. Så kan du lige få lidt ekstra. Du kan lige få en ekstra snack om aftenen. Det er sådan set det. Så er pengene brugt. Og nu tager jeg da selv erfaring med 3 børn og en, der bruger blæ. Så det er dyrt. Jeg tror, at det, de gør, det har også noget at gøre med, at vi har en regering, der ikke tager hånd om det her information, vi har lige nu. Samtidig med, at man glemmer lidt de her børnefamilier, hvor der faktisk er en begrundelse for, hvorfor folk ikke kan arbejde. Selvfølgelig har vi rigtig mange på kontanthjælp, som burde have været ude at arbejde, som kan arbejde, men ikke gider. Altså dovne folk. Vi har også folk, der faktisk er syge. Du behøver ikke at have et synligt handicap eller en sygelig sygdom. Du kan godt være syg, uden det kan ses. Og det glemmer rigtig, rigtig mange folk, at det er derfor, de sidder der. Fordi nogle gange, når der er folk, de snakker om det, så stemper de det bare alle som om, at de er dovne. Ja, der er måske en procentdel, der er det. Men der er også en stor procentdel, der bare ikke kan arbejde. Og jeg tror lidt, at det har noget at gøre med, at vi skal have folk ud i arbejde. Selvfølgelig tror jeg, at det er lidt et spark i måsen til dem, der kan arbejde, må gerne lige komme i gang nu, ikke? Uden at vide det. Men jeg tror lige så meget, at det har noget at gøre med, at vi laver Robin Hood i den forkerte rækkefølge, hvis jeg skal være helt ærlig.
Stjæler fra de fattige og giver til de rige, ikke? Ja, det kan godt være, at du har ret i det. Det tror jeg faktisk, der er ret mange, der giver dig ret i. Men det, hvor jeg også gerne vil hælde, det er jo, at hvis det er, at de stiger en børnefamilie, det vil sige, hvis de skal kunne leve ordentligt og leve fast på, ligesom de gjorde før i tiden, hvor det var sådan fast. Altså lige nu, der ser man jo flere fædre. Jeg snakker med flere fædre, som som må tage overarbejde for at få det samme ind, så de kan leve på samme måde, som de gjorde før i tiden. Det er sgu da ikke optimalt, og kommunen står og banker på, ikke? Altså banker morgen i hovedet og siger, hov, har I overhovedet råd til at have jeres børn? Altså, hvad sker der? Altså. Jamen, jeg tror, det har noget, altså, det er jo bare en forestilling fra min side af, netop fordi jeg selv stod som enlig mor, Ja. Før jeg ligesom fandt en kæreste og så videre igen. Men jeg tænker, at det har noget at gøre med, at når man står som enlig forælder, prøver du virkelig altid at få det til at hænge sammen. Du prøver altid at vende hver en krone hver eneste måned, for at få det til at løbe rundt. Nu har jeg selv lejet et hus. Jeg har en bil. Jeg har 3 børn derhjemme, der altid har tøj på kroppen. Ikke for småt, men til fast størrelse. De får mad hver dag, og de mangler bestemt ingenting. Men det har jo også... Jeg har været på kontanthjælp, fordi jeg havde brækket ryggen for nogle år tilbage. Og det har virkelig været en kamp, altså de her år efter den her ulykke, hvor jeg sådan lidt er set ned på fra kommunens side af, på jobcentret. Du kan godt arbejde. Du skal bare ud og arbejde 37 timer fra start af, så kan vi skære ned dine timer derefter. Jamen for fanden, jeg har 12,5% i min ryg. Jeg kan ikke bare gå ud og arbejde 37 timer. Prøv at starte mig ned på 1 time eller 2, og så arbejde mig op, frem for at sige 37 timer, og så kan vi gå nedad. Jeg tror, det pres, der kommer fra jobcentrene, det gør også, at familierne de får svært ved at få det til at hænge sammen, fordi at man bliver presset til det yderste. Og det hører vi jo også nogle gange i forhold til, at folk de føler lidt, at de ikke bliver lyttet på, når de faktisk har nogle sygdomme, eller noget, de ikke kan arbejde med. De bliver presset til det ypperste. Jeg er jo så i den heldige situation, jeg altid har, jeg har boet i Sønderjylland i mange år. Det er billigt dernede. Det er stort set foræringspriser, når du skal bo til leje. Du kan have bil, du kan have det hele. Nu flytter jeg til en større by lige om lidt. Der kan jeg ikke bare gå ud og have en bil. Jeg skal prioritere det hus eller bil. Det bliver hus. Vi skal have tag over hovedet, vi kan ikke bruge en bil. Og så må man jo så prioritere, hvordan kommer ugen til at fungere. Det jeg har gjort for ligesom at få min økonomi til at fungere. Det jeg har lavet madplan for 14 dage ad gangen, fået det til at fungere på den måde. Brugt rester. Det er jo ikke en optimal grund, hvis man gerne vil have muligheden for at gå ud og handle hele tiden. Men det jeg vil sige med det, det er faktisk bare, at man kan godt få det til at fungere, hvis man vil på det, man har nu. Alle kan få det til at fungere, det er bare et spørgsmål om at kigge indad. Hvad kan man selv ændre, og hvad kan man gøre for sig selv? Men husk selvforkælelsen samtidig, fordi ellers så mister du alt. Jeg tror, at det du siger med det, at fædrene de går ud og arbejder ekstra meget for at få det til at få en ekstra indkomst, det har også noget at gøre med, at de har en forventning til, at de skal op på den høje levestandard igen. Vi ved alle, at priserne stiger hvert år. Det har vi vidst de sidste 50 år. Hvert år er der prisstigninger. Ingen havde forudset, at krigen i Ukraine ville komme så hurtigt. Priserne ville stige så hurtigt samtidig. Og det er der jo her, at regeringen har fejlet. For de burde slå priserne ned, ligesom de har gjort i Sverige, de har gjort i Tyskland. Faktisk alle vores nabolande har gjort det. Danmark har bare ikke gjort det. Så kan vi lige fjerne momsen på, at vi lige får grøntsager lidt ekstra eller et eller andet. Jeg tænker på, at det er de færreste, der faktisk kan leve af en agurk ekstra, for at få det til at løbe rundt. Ja, altså. Så, men jeg tænker, det har noget at gøre med personlig levestandard også. Det har ikke noget at gøre med, om du kan få det til at løbe rundt. Det har noget at gøre med din personlige levestandard. Og nogle gange må man begrænse sin levestandard for at få et godt liv. Det er rigtigt. Der er også en, der skriver her, et stort skuespil. Det vi ser fra Cirkus Borgen, indse nu, at Angerdagen er skrevet. Flere af politikerne har skåret det ud i pap, at børn er statens ejendom. Og hvad er det, vi ser nu? For fuld smadrer lige nøjagtigt, at børnene er statens ejendom og punktum. Ja, børnene bliver jo statens ejendom i det øjeblik, at man har fået anbragt sine børn. Så er det jo statens ejendom. Og der er det jo bare der, jeg igen kan sige, hvis man som forældre 100% står inden for, at man kan være forældre, ikke kun på deltid, men på fuldtid, hele tiden. Kan lægge sin telefon væk og kigge på sine børn, når de snakker til en. Kan være der for dem 100%, når de er der. Sørg for at give dem kys og kram. Så kæmp. Bliv ved med at kæmpe. Fordi du skal nok få dem hjem, det er bare et spørgsmål om, hvornår. Og det er jo det der med, at der sidder altså også socialrådgiver derude, som også fortæller dig, at du får aldrig dit barn hjem. Ja, det er ulovligt. Det må de jo ikke sige. Nej, lige præcis.
og det er jo lige præcis Der det, de laver gør. du så en politianmeldelse, ikke? Ja. Og hvad gør politiet ved det? Fordi så er det lige pludselig Socialministeriet, der kommer op imod Ja, men Justitsministeriet. jo flere, der laver politianmeldelser på den pågældende sagsbehandler, jo større chance er der for, at hun ikke har et job i morgen. Det er selvfølgelig rigtigt. Men når man ser på det, så er det jo Socialministeriet, der kommer op imod Justitsministeriet. Og spørgsmålet er der et eller andet form for, om så beskytter vi Socialministeriet? Det er jo ikke det, de skal. De skal jo lytte til borgerne. Altså, jeg har jo også fået kastet den i hovedet før, som du lige nævnte der. Og jeg har gjort jo det, jeg kontaktede ledelsen. Jeg kontaktede simpelthen chefen inde på selve afdelingen, børne- og ungeafdelingen, og sagde, at det her, det var overalt grotesk. Og hvis det var, at han ikke gjorde noget ved det, så gik jeg altså til Ekstrabladet. Og jeg havde det optaget, for jeg optog alle mine samtaler på det tidspunkt. Og det må du gerne, så længe du er en del af samtalen. Det er jo fuldt ud lovligt. Du skal bare gøre opmærksom på det. Og det havde jeg gjort. Og så var hun jo så, nu vil jeg jo sige dum, hvis jeg bare snakker sådan rent. Hun var så dum, at hun ikke holdt sin mund, men faktisk sagde det. Så jeg optog det jo og kunne sige til ham, jamen jeg kan faktisk sende det til dig. Du kan også høre, at jeg har sagt, at jeg optager. Jeg stolede ikke en hulenfis på kommunen, så jeg optog alt, hvad der foregik. Det eneste, jeg gjorde, det var ind til møder. Og det er, fordi de ikke lod mig gøre det. Men samtaler, når de ringede, dem optog jeg. Og der fik jeg at vide, jamen du får ham aldrig hjem igen. Vi sørger for, at du aldrig ser ham igen, og sådan nogle ting fik jeg at vide. Jeg gik til ledelsen og sagde det, og så sagde jeg, at jeg havde de her optagelser, og så siger han jo så, jamen hvad vil du gøre ved det? Jamen, det kan jeg da godt fortælle dig. Ekstrabladet, det er kun et telefonopkald væk. Jeg tænker godt, de vil have den her sag. Sjovt nok, så blev der påtalt over for hende, og sådan snakkede man ikke til familie længere. Så det har også noget at gøre med, hvordan du gør det. Du bliver nødt til at lægge pres på dem. Hvis ikke du ligger presset, så forventer de gør det helt okay. Og det er jo noget af det, som man skal huske, og det gælder også alle jer, der sidder og lytter med og ser med herinde på Facebook og lytter med på appen. Lad være med at finde jer i det. Gør nu noget ved det. Men vær sikker på, hvad du selv kan holde til først. Fordi hvis du knækker undervejs, så kan du lige så godt droppe din sag. Derfor er det vigtigt også at have sin psyke med. Og der er faktisk også en, der skriver her, man kan ikke stemme sig ud af det her. Nej, det kan man heller ikke. Men man kan ikke stemme sig ud af noget, som er så grelt, som det er nu. Det kunne du gøre for 8 år siden, det kan du ikke gøre nu. Men du kan stemme dig i en bedre retning, hvor der kan blive ryddet op i tingene efter nogle år. Det kan ikke gøres på 4 år, fordi hun har siddet der i 8 år, så på det tidspunkt. Så det tager også 8 år at rydde op i. Så det vil sige, at hvis det er, at folk de begynder for eksempel til næste valg, at de stemmer blå, eller hvis det er, nu ved jeg ikke, altså nu har jeg ikke lige, så politisk er jeg heller ikke, og så meget er jeg heller ikke gået ind i det, men lad os sige, at man vælter simpelthen regeringen, som Enhedslisten har ved at sige, at de vil gøre flere gange, men aldrig har gjort noget ved det. Men hvis det nu lykkes dem på et tidspunkt, at de vælter regeringen, hvad så? Kommer blå blok? Kan de så komme til? Eller er det sådan noget med, at man siger, så beholder vi den i rød, og så er det en ny rød? Eller hvordan fungerer det? Der skal jo være et nyt valg, så. Ja, så skal der være et nyt valg, ikke? Jo, også hvis hun vælger at træde af. Og der skal folk jo bare bruge hovederne. Jeg siger ikke, de skal stemme DF. Man skal lytte til sig selv og gå ind og læse om både den økonomiske politik, men også den generelle politik. Folk glemmer ret ofte at gå ind og kigge på den økonomiske politik. Og der ligger børn og familie altså med ind under. Ja, det er der, den ligger, ja. Det er der, den ligger. Du skal kigge på det økonomiske. Og det er ikke kun børn og familie. Det er også anbringelser. Hvad er målet for dem? Økonomiske mål i det. Også forældre, der faktisk er på kontanthjælp. Hvordan ser det ud for os? Falder vi igen? Mister vi vores kontanthjælpsmuligheder? Hvad skal der ske? Det er altså ikke alle, der har været på en A-kasse. Så de kan ikke få det fra fagforeningen. Så der er bare nogen på kontanthjælp af forældre, fordi de ikke har haft råd til, som du selv siger med prisstigninger, at kunne betale for en fagforening eller en A-kasse. Så man skal gå ind og kigge på den økonomiske politik. Den er så vigtig. Og så stem efter det, du synes faktisk er det, der matcher dine behov mest. Så kan det godt være, at du føler dig svigtet. Når de så kommer ind, og de måske ikke lever op til, hvad de har lovet. Men du har gjort dit forberedelsesarbejde, og du har gjort dine undersøgelsesmuligheder, og du har lagt din tillid et sted. Så kan det godt være, at du bliver svigtet. Men så ved du også næste gang, at det ikke er der, du sætter dit kryds. Jeg tænker, at der er rigtig mange, der har stemt Socialdemokraterne, som ærger sig over, at de har stemt. Lige præcis der. Altså nu har det jo været ude allerede, jeg tror det var en måned efter, eller 2 måneder efter valget, altså efter at det ligesom blev rød, der har folk jo været ude, og de har jo havlet rød blok ned. Det er jo helt vildt. Selv at de har stemt på rød, havler de dem ned. Fordi det var ikke det, der blev lovet. Moderaterne fik nok lidt mere end rød blok. Men det havde jo noget at gøre med, at de havde aftalt, at det ligesom skulle være et overlap af alle farver, kald det hvad du vil. Ja. Det blev det jo bare ikke. Det blev bare knaldrød, fordi Lars Løkke, han valgte at gå imod det hele, lige midt i det hele jo.
Men ja, og det er jo bare der, hvor man kan sidde og æve, så man kan jo ikke gøre noget. Du kan ikke gøre noget, når du har sat dit kryds, så er dit kryds, hvor det er. Du kan bare lave det om næste gang. Og det er jo der, man kan håbe på, at der sker noget, ikke? Altså nu her næste gang, der er kommunalvalg, det er der jo her om 4 år. Stiller du op? Ja, til kommunalvalg. Hvis jeg kan få lov til det gennem partiet, så gør jeg. Ja. Også i regionen igen. Også i regionen igen. Yes. Så det er begge to. Ja, ligesom sidst. Du må meget gerne vinde. Ja, Ja, der skal ske noget. men det kan jeg godt forstå. Men hvor stiller du så op hen? Så bliver det jo så i den... Det bliver jo Middelfart. Ja, så bliver det jo så Middelfart, du skal ind i, ikke? Jo, for jeg flytter der til først i 10. Så. Ja. Ja. Så er der en afdeling dernede. Jeg ved ikke, om der ligger en afdeling direkte i Middelfart. Jeg kommer jo ikke derfra. Men ellers så går det Fredericia. Ja, okay. Så Okay. der skal nok være rig mulighed for Ja, det. så må vi håbe, det kommer ind jo. Ja, der er jo kamp om det, fordi det lige pludselig er en større kommune i forhold til Tønder, som er meget lille. Ja. Så vi må se. Altså, jeg gør jo mit arbejde, og så håber jeg, at det bærer frugt på sigt. Ja, men det skal man jo også, altså, og det er jo det handler om. Det handler jo netop om det der med, at man skal blive ved, man skal ikke give op. Nej, altså worst case, så sidder jeg jo bare som socialrådgiver og kan lave lidt der i stedet for. Der er lidt ballade der. Det sagde du, ikke jeg. Ja, det er jo det. Nej, men det er jo det der med, at, at der er jo nogle socialrådgiver, som, og vi har også talt med flere socialrådgivere, som har været anonyme, men som også beretter om, at der er altså noget helt rustende galt ude i kommunerne. Ja. Og det er der, hvor det hele det bliver så indespist, fordi de vil ikke være med til det mere. De vil simpelthen ikke være med til at lyve over for forældrene. De vil ikke være med til at tage røven på forældrene. Og derfor så er de valgt at stoppe. Og så bliver de private socialrådgivere, og så går de så ind bagefter i den samme kommune, hvor de lige er kommet fra, og så gjorde de dem. Altså, det er jo sådan lidt... Jeg tænker, at det er der rigtig mange, der gør, hvis de har haft en indstilling. Jeg tror også, at de socialrådgiver, du finder der, de socialrådgiver, der har en indstilling om, at de skal gøre en forandring, når de kommer ind på rådhuset og sidder derinde, men ikke kan få lov til det, fordi der er nogle regler, som de skal overholde. Så tænker jeg, at det er helt klart dem, der også trækker sig ud af det igen, men bliver, kald det hvad du vil, muldvarper bagefter, privat socialrådgiver, whatever. Jeg tror, det er de folk, der faktisk havde et ønske om at lave en forandring, som du selv var inde på et tidspunkt. Ja. Og jeg tror bare, de går den vej i stedet for, at jeg kan sådan set godt følge dem, fordi hvorfor skal du arbejde under nogle vilkår, du ikke synes er i orden? Og på et eller andet tidspunkt, der tror jeg også, det rammer kommunerne, fordi de kommer til at sidde uden socialrådgiver på sigt, hvis ikke der sker noget nu. Ja, fordi der er... Altså, der er mange, der trækker sig. Jamen, de kan jo ikke blive ved med det her, fordi at, forældrene er jo begyndt at reagere. Forældrene er jo begyndt at stemle sammen nu, og stævne kommunerne. Altså nu er der jo lige pludselig 2 kommuner, der er stævnet inden for meget kort tid. Der er jo også meget mere fokus på det her med sagsbehandler og anbringelser nu, end der var for 10 år siden, for eksempel. Altså fokus er jo kommet et helt andet sted hen, men det har jo noget at gøre med, at der bliver fjernet flere børn. Altså for 20 år siden, der kunne du sidde og ryge dine børn ind i hovedet, de kunne smage din øl og alt muligt, der skete ingenting. I dag, hvis dit barn bare er i nærheden af en cigaret, så får du en underretning. Altså, det har også noget at gøre med de folk, du er omkring nogle gange. Ja, men det er det der med de anonyme underretninger. Du kan ikke stole på andre end dig selv, sådan har jeg altid sagt. Nej, men jeg tænker bare, skulle man pille det der anonyme underretning væk? Det vil jeg mene, man skulle. Hvis man har nok til at lave en underretning, hvorfor så ikke gøre det med navn? Og stå ved det, du har gjort. Så må man jo sige, jamen, jeg synes ikke, at du skal være sådan og sådan, fordi sådan og sådan. Lige præcis. Og så kan forældrene svare igen, ikke? Altså. Men igen, så har jeg det også sådan lidt, hvis du har en bekymring i forhold til en forælder, så går du til forældrene først og siger, jeg har en bekymring i forhold til det her. Hvad gør vi lige? Er det noget, du vil ændre? Er det noget, du ikke vil ændre? Hvis forældrene så er fuldstændig lukket og siger, det skal du ikke blande dig i, så laver du underretningen. Fordi så vil forældrene jo ikke lytte. Men det er jo det der med at spille med åbne kort, ja, i stedet for det pjat her. Men de anonyme underretninger, det er altså dem, der fører til de her anbringelser til at starte med, og til søgelyset generelt. Ja. Og det er jo det, der er problemet. Hvis man fjerner de anonyme underretninger, så skal du se, hvor mange børn, der bliver fjernet. Jeg tror ikke, der er ret mange, der bliver. Jeg tror i hvert fald ikke, der kommer ret mange underretninger længere, fordi folk, de ligesom ved, hvem det er, der har sendt dem. Og mange gange, så er det jo det lidt ligesom det, vi også ser på internettet med online mobning og sådan noget. Det er jo nemmere bag en skærm. Men i det øjeblik, du faktisk står ansigt til ansigt med vedkommende, så er det ikke lige så nemt at snakke. Og det er noget af det, jeg hader allermest i samfundet i dag, det er det der med den der skærm. Du kan gemme dig bag den. Men der er ingen, der ved, hvem du er. Det er også rart, når man sidder og spiller computer og sådan nogle ting. Selvfølgelig er det det. Især når man, ligesom mig, både laver de ting, jeg laver, men også godt kan lide at nørde en gang imellem. Men det er bare forkert, at man kan gemme sig bag den computerskærm. Det er det virkelig, når man sidder online og skriver, når man sidder online og leger tastaturkriger. Sæt dit ansigt på.
Så ved du også, hvem det er, du snakker med. Præcis, så er der en, der skriver her, whistleblower-ordninger burde være tvunget. Ja, hvad for noget? Whistleblower-ordninger burde være tvunget. Altså de her, der snakker, altså whistleblower, der stiller sig frem for det kommunale for eksempel, og siger, der sker det og det og det og det og det. Jeg vil gerne være anonym, fordi jeg ved lige præcis, at hvis jeg siger noget, så skal jeg have, altså jeg frygter repressalier. Det er jo ligesom det her whistleblower-ordninger, og de burde være tvunget, det burde de faktisk. Ja, det burde det, men jeg tror bare ikke, at der vil være ret mange, der står frem længere. Nej, det er jo det. Og det er jo lidt der, hvor man skal huske at finde balancen i det. Så kunne man lave et eller andet politisk, hvor man ligesom siger, at whistleblowerne, de skal være anonyme, men dem, der så vil, for eksempel med hævn og så videre, som der også er nogen, der skriver, at de hævner sig. Altså, burde det være sådan, at når de så forsøger at hævne sig på en, jamen, så skal deres navn fremgå. Altså, det skal fremgå af en underretning. Altså, det skal fremgå af en underretning, det synes jeg. Men For ellers så kan alle jo bare gøre det. ja, og det gør det jo også for eksempel ved skolen underretter eller børnehaven, så skal de jo sætte navn på, og de skal også sætte navn på, hvem har sendt den fra børnehaven af. Det er jo ikke kun børnehavens navn. Så det er jo lidt med, at man får sat et ansigt på, hvem er det, der har gjort det her. Og så synes jeg også, det er på sin plads, når man har lavet en underretning, at man kommer med til det møde, hvor man skal høre om, hvorfor var det sådan her. Ja, altså det I stedet for, at man kun indkalder forældrene. Så synes jeg, det er fint nok, at man sætter begge parter over for hinanden og får fundet ud af, hvad er formålet i det her. Jamen altså, jeg tænker også, at de her underretninger her, fordi det er jo de her underretninger, de er jo meget, meget grove, mange af de her underretninger her. Og så er der nogen, hvor de siger, ja, men lille Magda har tabt skoen, og det synes vi ikke er, det er jo ligegyldigt. Men de andre, de er så grove. Det er meget, meget grove underretninger, der kommer anonymt, som sætter gang i hele karavanen, og det er jo lige præcis der, hvor kommunen måske lige skal, for de kan godt se, hvor den kommer fra, den her underretning her. Ja, det kan de godt, men du kan jo også som person, der modtager en underretning, som er under falske grundlag, der kan du også politianmelde det. Ja. Og så er I faktisk i retten. Så får du set ud, hvem det er, der egentlig har lavet underretningen på sigt, ikke? Uha. Så det har jo også noget at gøre med, som forældre, tør du tage kampen op med den her anonyme underretning, eller gør du ikke? Men det er jo bare en lang proces med det her retssag, ikke? Altså, det er jo... Men hvis du har dit 100% på det rene, så er det gratis for dig at tage den proces. Det eneste er, at du tager bare nogle år ud af dit liv, hvor du ligesom står i en venteposition. Men den er gratis, for så får du fri proces, hvis du vinder. Det er selvfølgelig rigtigt, ja. Så igen, det handler noget om at være loyal til sig selv, eller mod sig selv. Hvad står jeg for? Hvad kan jeg indeholde? Kan der være noget i det her? Eller kan der ikke? Kan jeg være egnet som forældre? Eller er der en grundlag for, at den her faktisk er udsendt? Det er så vigtigt at kigge ind af. For det er der, du kommer længst. Men hvad det tager den dag i dag for, ligesom, når man stævner nogen og så videre, ikke? Altså, det tager jo op til 2 år, inden du kommer i retten. 2 år, så er du godt nok heldig da. Jeg har 3 nogen, der har eller 4. ventet i op til 6 år. Og de er stadig ikke kommet ind Nej. på en stævning? Ja. Ja. Det har jo også noget med prioritering at gøre. Nu har jeg selv siddet som domsmand, og det... Nå ja, du har også siddet som dommersmand. Du har været alle steder. Ja, du har det hele, mand. Men nej, og det, altså, der er nogen, der venter længere tid end andre. Det har noget med prioritering at gøre. Det har det. Altså, nu kan jeg jo ikke komme ind på nogle af de sager overhovedet. Nej, men det er selvfølgelig... Men ventetiden, den kan være lang, fordi nogle gange, når du sidder og kigger på årstal på den her sagsakt, så det kan man jo ikke huske, hvad der er sket den her konkrete dag. Altså. Fordi ventetiden er så lang, og der skal man måske også finde et eller andet, nu snakker jeg bare af personligt udtale, men jeg tænker, at man burde finde et eller andet system, hvor man ligesom kommer ind og har et formøde i retten, og får afhøringen rimelig hurtigt, frem for først at afhøre 6 år eller 5 år efter. Men så får lavet afhøringen, og så tager du en sagskonklusion efter de her x antal år. Fordi det er jo ikke selve afhøringen. Nogle sager kan det være jo tage lang tid, selvfølgelig kan det. Men alle de små sager, der ligger, dem kan man godt få brændt rimelig hurtigt af, hvis man gør noget. Ja. Men der er rigtig lang tid, hvor vi sidder og voterer. Det kan være helt op til en time nogle gange. Hold da op. Altså, det kommer an på sagen. Ja, men altså nu tænker jeg også bare, altså det her, men det er jo, når det går over i stævninger, så bliver det jo til civilsager. Og civilsagerne, det er altså noget, der ligger meget, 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 meget langt nede på den liste der. Og det er ikke noget, som retssalene, de sådan lige går ind i. Og det er jo det, forældrene, de bliver jo... så der er jo civilretten. Hvad? Der er jo civilretten. Ja. Og de skal jo tage tingene til sig. Det er bare et spørgsmål om, hvor hurtigt de gør det. Ja. Men altså, så vidt man ved, så går der lang tid, ikke? Der går lang tid, og det er også det, jeg siger, du kommer til at være i et standby-mode. Ja. Men hvis du har lavet en politianmeldelse, og du ved inden i dig selv, du har ikke noget, de kan komme efter. Det er 100% ren mel i posen. Og du kan være forælder på fuldtid. Den sidste er rigtig vigtig med, at du kan være forælder på fuldtid.
Fordi har du den mindste tvivl om, at du kan være det 100% eller 90%, så skal du ikke gøre mere. Så skal du lade den ligge og tage et møde på kommunen. Men hvis du er 100% sikker, meld det for falske anklager. Og så er det den, men altså, hvis du melder det til politiet, så er det jo anklagemyndigheden, der får den. Og så plejer det jo normalt at gå hurtigere, ikke? Men det er det her med de her civilsager, og det er der, hvor forældrene, og vi har snakket med flere forældre, der er fuldstændig sådan frustreret, og hvorfor tager det så lang tid? Vi har nogen, der har ventet i 3 år på at komme ind. Altså, det er jo sindssygt. 3 år, altså, hvorfor fanden, altså... Ja, men nogle gange, så er det jo krig mod intern i forældrestrid, hvor det ligesom også ligger. Og jeg ved det ikke, men jeg tror, at det har noget at gøre med, at man også går ind og kigger på. Selvfølgelig er der en venteliste på at komme ind i civilretten, uden tvivl. Det tænker jeg, der er. Og så kommer sagerne sådan lidt dumme, men jeg tænker også, de hiver de vigtigste sager ud. Kan de nu se, at det er en ekskone og en eksmand, der er i strid mod hinanden, så er det måske lidt vigtigere end en anonym underretning, der skal opklares. Fordi at eksmand og ekskone, man har bare set for mange mor og alt muligt andet i forhold til det. Så det er jo bare at få den afsluttet hurtigst muligt. Så jeg tænker, det har noget med det, man gør, man også går ind og prioriterer, hvad for nogen er vigtigst. Jeg ved det ikke, men jeg tænker, det er sådan noget eller det. Altså, så vidt så vi er informeret i hvert fald, så er det jo det her med straffesager, der er meget vigtige. De bliver prioriteret meget, meget højt. Forældresager bliver, prioriteret meget højt. De her paragraf 7-sager her. Og så yderligere de her, børne- og ungesager, hvor Ankestyrelsen er med indover og så videre. De bliver også prioriteret meget, meget højt. Jamen, det tænker jeg godt. Og dem er der altså rigtig, rigtig mange af, ikke? Så derfor så er det jo det der med... Der kommer en ventetid, det kan du ikke komme udenom. En civil sag, den kan tage op til 18 til 24, måske 36 måneder, inden den overhovedet bare bliver kigget på. Ja. Og så ligger der en masse forberedelsestelefonmøder og det ene og det andet, ikke? Og halvdelen af tiden, der når den måske bare lige til anden telefonmøde, og så er det, og så bliver den faret af bordet, ikke? Fordi, så er der jo alle de gange, hvor modparten ikke møder op i retten, hvor man bare sidder og glor hele dagen og venter på, at vedkommende kommer, for man aflyser eller slet ikke retsmøde, man sidder bare og venter hele dagen ind i retten. Og den har du været ude for? Den har jeg været ude for mange gange. Okay, det lyder som om, at det var meget... Ja, det er ikke noget nyt, at folk ikke dukker op i hvert fald. Nej, og så er det der, man bare sidder og tænker, hvad laver du? Kom og få din straf, og lad det være over, altså. Nej, men ja, det er sådan nogle sager, hvor man også ligesom skal kigge på, at folk er stabile, og så få de andre ind, som er stabile, og få det overstået og afklaret. Fordi det duer bare ikke det andet. Der er faktisk kommet et her. Hvad med Familieretshuset og Ankestyrelsen? Skal de ikke lukkes ned, når de alligevel ikke hjælper os? Jamen, den havde jeg godt lige regnet, hvad den ville komme, faktisk. Yeah. Jeg snakkede jo lige om den der... Ja, præcis, ikke? Ja, TikTok og ting, der snakker en gang imellem om enlige fædre. Ja. Jeg ved sgu ikke helt om... Altså, personligt vil jeg jo ikke mene, at man burde lukke det, fordi at nu har jeg selv haft rigtig meget gavn af Familieretshuset. Jeg har faktisk fået mega meget hjælp. Ikke fordi jeg er mor, men nok mere fordi jeg er den mor, der har det sådan lidt til fædrene til mine børn. Vil du gerne have dit barn, så tag dit barn, det er okay. Jeg er meget åben på det punkt, og jeg har det sådan lidt, men selvfølgelig skal de connecte, og de skal have tid sammen, og de skal bare nyde, at de ligesom kan have hinanden. Nu flytter vi langt væk fra fædrene, så det er sådan lidt, der har jeg da også bare sådan lidt, jamen, sig nu bare, at du vil have dem 3 weekender træk, eller et eller andet, bare op munden, sig noget, der er det faktisk for min vedkommende, at det er fædrene, der hænger i den, og ikke rigtig kan sige, hvad de vil have. Hvor jeg er sådan lidt, tag det, du vil have. Men det er som om, der er også et eller andet inde i, hvad kan man sige, uden det skal lyde forkert, der er også et eller andet inde i mænds hoveder, som har svært ved at bare tage imod. Jeg tror, mange mænd går med den her forestilling om, når du er far, så skal du kæmpe for det. Men det behøver du ikke. Du behøver ikke at skulle kæmpe, for der er faktisk også mødre derude, som kan hjælpe dig og bare give dig det, du gerne vil have. Selvfølgelig er der også nogen, som bare slet ikke vil gå med til noget som helst. Men nu er jeg typen, som har haft gavn af det med ligesom at få fastlagt samvær, få fastlagt, at vi kunne have en kommunikation omkring børnene og få en relation til barn og far. Jeg har intet haft imod det, og derfor synes jeg heller ikke, man burde lukke det, for jeg tror, der er rigtig mange forældre i strid, som har behov for det her nu. Det eneste, jeg synes er måske lidt forkert, det er ventetiden. Der er rigtig lang ventetid. Du kan lave en ansøgning, og så kan det gå et halvt år, før du er inde, ikke? Hvis du ligger i strid med den anden forælder, så er det jo nu, du skal se dit barn, fordi når du så kommer i Familieretshuset, så får du at vide, at du ingen relation har til dit barn længere, for du ikke set det et halvt år. Så skal du først genopbygge relationen. Og det er jo det. Så det er nok det eneste punkt, jeg vil kritisere Familieretshuset på i hvert fald. Ja. Hvad med Ankestyrelsen? Altså, Ankestyrelsen, jamen hej, det er jo kommunerne, der er den kaldt, hvad du vil. Ja, lige præcis. Altså, den burde slet ikke være eksisterende, eller også så burde det være et anonymt sted. Ja. Det burde ikke være sådan, altså... Nu har jeg selv prøvet det med min søn, hvor jeg sendte noget ind og klagede over det, det var noget kørsel. Men fordi kommunen havde afvist kørselen,
Så kunne jeg ikke få det gennem Ankestyrelsen, fordi kommunen havde jo sagt sådan her. Det står i brevet. Odsherreds Kommune har udtalt sådan, sådan og sådan. Vi fastholder Odsherreds Kommunes beslutning. Hold da. De har ikke engang hørt fra mig. De har ikke hørt, hvad jeg har sagt. De har bare set mit afslag. De har ikke engang kontaktet mig. Hold kæft, det sejler jo altså. Virkelig. Så Ankestyrelsen, det burde være et separat sted, der arbejder for sig selv, men det er det bare ikke. Og det burde man gå ind og gøre noget ved, fordi det er for meget kommunalt ejet. Kommunalt styret, kald det, hvad du vil. Jamen altså, det er jo også det, de fleste, de siger, ikke? Altså, de stempler 98% af alle sager igennem. Ja. Velvidende om, at der er kæmpe fejl og mangler i det her, og officielt princippet ikke er overholdt, så stempler man det igennem alligevel. Ja. Altså, det er hul i hovedet, det er det virkelig. Altså, igen, nu har jeg selv prøvet begge dele på egen krop. Ja, lige præcis. Og det, altså, jeg har ingen tiltro til Ankestyrelsen på nogen måde, det har jeg ikke. Vil det ikke være der, hvad man først og fremmest skal kigge på Ankestyrelsen? Skal vi have fjernet den der, ikke? Fordi lige så snart der kommer en forvaltningsdomstol op som forslag, så nej, det skal vi ikke have. Ankestyrelsen er jo lige præcis der, hvor forældrene skal have deres tiltro til. Sådan burde det være. Fordi Ankestyrelsen er ligesom dem, der skal retfærdiggøre tingene. Men når de ikke retfærdiggør, men kun ser kommunens perspektiv i sagen, ikke engang kontakter de respektive forældre, så er der jo et problem der. Og det jeg prøvede på min krop, der var ikke nogen, der ringede til mig fra Ankestyrelsen for at høre, hvad drejer den her sag så om? Du har bare sendt et afslag. Den vil du gerne have, at vi begrunder. Der var ingen, der ringede og sagde noget. Jeg kunne godt have brugt, de havde givet mig et opkald, eller en sms, eller en telefon, mail, whatever, et eller andet. Men jeg hørte intet. Jeg fik bare kommunen skrive med, og så stod der så, at de havde betruffet afgørelse i forhold til afslag. Så det holdt de også fast i. Nu var det jo sådan en lille ting, men alligevel. Det er jo der, hvor det er, at man ligesom kan sige, okay, fair nok, ikke? Altså, det er måske der, hvor du skal ind, hvis det er, at du kommer ind på borgen en dag. Så er det måske der, du skal ind og ligesom sige, hallo, den her Ankestyrelse her, det kunne godt være, at vi lige skulle prøve at kigge lidt på den. Jeg tror, der er fokus på det, uden det bliver nævnt. Det kan godt være, du har ret i. Men, der er fokus på meget mere, end folk tror, tænker jeg. Ja, det er jo ikke alt, man hører. Jeg tænker ikke, at de sidder over på Christiansborg og kun arbejder med de sager, vi ser i medierne. Det tænker jeg ikke på. Så tænker jeg i hvert fald, at de har en meget let arbejdsdag. Du tænker, der sker en masse bag de lukkede døre, som det tænker jeg, det gør der jo alle steder. Det gør der også på politistationen, uden du ved noget om det. Ja, lige præcis. Altså, det er jo det samme på kontoret. Så jeg tænker, at der sker ting, man ikke bliver gjort opmærksom på som borger. Jeg ved det ikke, men jeg tænker det. Det sker der bag alle lukkede døre. Ja. Det kunne være, der er bare lidt opmundring her. Så, du kan jo kigge lidt på Mink-sagen, ikke? Og den var også bag lukkede døre, ikke? Ja, det var bag lukkede. sms'er. Ja. Ja, den kom i hvert fald ikke frem. Det gjorde den jo så bagefter. Ja, bagefter, ja. Men der gik også lang tid, ikke? Der gik noget tid, ja. Der er en, der skriver her, Ankestyrelsen ved ikke, at de er borgernes klagestyrelse, og de partshører ikke modparten, som er borgerne og deres børn. Og det kan en forvaltningsdomstol gøre endda i hjemme. Altså i hjemmet. Jamen, og det er rigtigt, det gør de ikke. Nej. Og men det var det, jeg lige nævnte jo. Ja, lige præcis, man bliver ikke hørt om noget overhovedet. Det gør man ikke. De tager kommunens perspektiv, og så går de efter kommunens afgørelse. Og det er jo lige præcis forkert, fordi så de er jo også underlagt og skal opfylde officielt princippet. Jeg tænker, at I har oplevet det, når I har været ude nogle gange, at Ankestyrelsen det har været til at skylde ud et vist sted. Ja. Altså, jeg har siddet over for Ankestyrelsen mange gange. Så jeg ser dem ikke som borgernes støtte, jeg ser dem som kommunens støtte. Ja, men altså, det er jo, Ankestyrelsen, det er ligesom om, at de er hævet over alle. Det er de jo ikke, de er faktisk lavere end os andre. Jeg vil sige, det er dem, vi tør fødder af, når vi går forbi. Okay, ja, det er jo... når de er under kommunerne, så er det jo lidt det samme, ikke? Ja, det er lidt det samme. Og man må sige, når de så sender den op i Ankestyrelsen, så kommer alle papirer jo ikke med fra kommunen. De har jo ikke nogen stemme selv, Ankestyrelsen. Det er jo det, der er problemet. De har ingen stemme selv. De er det laveste, du kan gå til, fordi de går under kommunen. Men de kan godt sætte sagen op af egen drift. Ja, det kan de godt. De kan jo selv lave en sag. Ja, og det er lidt underligt, ikke? Hvorfor gør man så ikke det? Jeg kigger lige ned og kigger ned på kommunen og siger, hallo, der er vist noget her, I lige skal tilbage på tegnebrættet med det. Ja, det har nok noget at gøre med, at dem, der sidder der, de har ryggrad som regnorm. Ja. Jeg ved det ikke, men det tænker jeg. Det kunne også være, at de måske var tidligere kommunalansatte, ikke? Det kan være, at de har været under Mette Frederiksen før, så de ved, hvordan det skal køre. Måske, det ved man ikke. Men altså, en ting er i hvert fald sikkert, det er, at vi har et kæmpe problem i Danmark. Og tusind tak, fordi du gad at deltage. Vi er faktisk på vej mod lukketid nu. Så tusind tak, fordi du lige gad at kigge forbi på sådan en formiddag her. Og vi ved godt, det ligger om formiddag, men det er simpelthen, fordi vi ikke kan få folk til at arbejde om aftenen mere, desværre.
Det er simpelthen om formiddagen, hvor vi simpelthen laver det her, og så bliver det så sendt igen om aftenen til jer, der ikke nåede at se det. Og med det, ja, så skal vi altså til at sige tak for i dag, og tusind tak til alle jer, der var med på chatten og var med på liven her. Tusind tak til alle jer på sms'en, og tusind tak til alle jer, der sad og lyttede med. Og hvorfor ikke bare lukke hele Molevitten ned med Savage, og et af de rigtig store numre, den hedder Will Somebody.